Der er ikke nogen, der lige kan gøre på YouTube et andet sted. Ja. Så. Vi er live på... Okay, vi er nu live. Og jeg tænder lige den her mikrofon, fordi jeg har lige en bøn til bare et par stykker af jer, som er på Facebook. Fordi vi havde jo egentlig planlagt en speciel link, hvor folk lige skulle gå ind og følge det her. Og en eller anden grund, så virker det ikke selvfølgelig, når man står her. Men det vi gør, det er, at hvis den kommer bare livestreamer ind på vores YouTube-hjemmeside, så hvis der sidder nogen af jer her i lokalet, der ved, at der måske er nogle af jeres kollegaer eller venner, der følger med, hvis I så bare gider at bede dem om at gå ind på Inversions YouTube-kanal, så skal vi meget gerne kunne finde os på forsiden af vores YouTube-kanal. Så vi skal ikke bruge det link, som vi har offentliggjort. Ja, velkommen alle sammen til det her foredrag om kunstig intelligens og perspektiverne på kunstig intelligens for sundhedssektoren. Vi er faktisk en lille smule overraskede her hos Inversion over, at der trods alt sidder næsten 100 mennesker i det her lokale. Vi har faktisk booket vores egen små mødelokaler, som kan slås sammen til sådan 20-30 stykker, og tænkte, det var nok godt til en start. Men det her emne har åbenbart ramt et eller andet i tidsånden, som har gjort, at der sidder 100 her i dag. Og reelt set, så ved vi ikke, hvor mange der lige om lidt sidder ude på YouTube og kigger med. Mit navn det er Thomas Schulz. Jeg er 45 år gammel. I august sidste år fik jeg den store fornøjelse at få lov til at blive styrmand i en opstartsvirksomhed, der går nok 5 år på banen, der hedder Inversion. Hele mit liv der har jeg egentlig arbejdet med dataanalyse og arbejdet med, hvordan man kan bruge dataanalyse til at udvikle løsninger til den offentlige sektor, som giver værdi for samfundet og os selv som borgere. En anden af mine passioner har været teknologi. Jeg er en gadget-nørd. Jeg elsker gadgets. Jeg elsker tanken om, hvordan man kan tage nogle af de nye ting, som bliver udviklet og få dem bragt i anvendelse. Både til sjov og spas, men også til glæde for os alle sammen. Og når vi så taler gadgets og IT-teknologi, så er kunstig intelligens og maskinlæring og machine learning. Jeg kommer til at bruge det lidt i flæng og vende tilbage til lige om lidt, hvorfor jeg bruger det ene ord og det andet ord nogle gange. Men så er det jo den hedeste drøm for sådan en drengerøv som mig, at få lov til at arbejde med det. Og derfor skulle jeg ønske mig noget bedre end at blive styrmand hos Inversion. En anden ting, som også er en af mine passioner, det er, hvordan man kommunikerer noget, som i virkeligheden er ufattelig svært, på en måde, som forhåbentlig flest muligt forstår. Og det jeg jo egentlig kommer til at gøre i dag, det er, at jeg øver vold på en af mine rigtig, rigtig gode medarbejdere, Bo Tisson, som sidder hernede, som vi kommer til at møde lige om lidt, når han leger med Lego-klodser. For det er jo sådan, at Bo Tisson, han har arbejdet med machine learning, kunstig intelligens de sidste 30 år. Han har vel uddannet sig i 8 år til, og så har han været hos Microsoft i 17 år. Og så har han så været på Aalborg Universitet i 3 år, før han fandt ud af, at det at arbejde hos Inversion, det kunne være rigtig, rigtig sjovt. Så i virkeligheden, så har jeg jo taget al den læring, som Bo han har indsamlet de sidste 30 år, og så har jeg kvast det og vredet det, og konverteret det til et 40-minutters foredrag om en introduktion til kunstig intelligens og maskinlæring. Og det har holdt Bo kvaler, fordi maskinlæring er sørme da svært, og det er da ikke noget, man bare lige kan stå her og fortælle om i 40 minutter. Men det er min ambition, og jeg vil gerne have feedback fra jer bagefter i forhold til, om jeg har lykkes med den ambition eller ej. Det er en meget blandet skare, der sidder her i dag. Sundhedsfolk, der er studerende, der er folk fra kollegaer i IT-branchen. Så I har en meget forskelligartet baggrund. Og det er derfor, vi har valgt en populær videnskabelig tilgang. Fordi jeg tror personligt på, at hvis man skal ud og udvikle nye løsninger til den her sektor, så er man nødt til at kommunikere, hvad den her teknologi den kan i et sprog, som alle forstår. Nok for nu. Dagens program ser sådan her ud, skulle helst ikke komme som den store overraskelse for nogle af jer. Vi starter med, at jeg lige giver en ganske, ganske kort introduktion til kunstig intelligens, maskinlæring, hvad er forskellen, hvorfor bruger jeg det ene ord og det andet ord. Jeg fortæller lidt om, hvorfor vi i det hele taget arbejder med maskinlæring hos Inversion. Jeg fortæller lidt om, hvorfor jeg synes, det er vanvittigt interessant. Og så adresserer jeg også kort mange af de science fiction ting eller myter, som
er meget, meget populær i forhold til maskinlæring, hvor jeg måske er sådan en lille smule mere mærskblå, som vores journalist Christine vil sige, og gammeldags konservativ, hvor jeg måske ikke tror, at singulariteten og den store, altmedende kunstig intelligens, der styrer verden, er lige om hjørnet her i år. Når jeg har gjort det, så er det, at jeg vil gøre vold på Bo i cirka 40 minutter og prøve at give jer en fuldstændig lavpraktisk introduktion til kunstig intelligens i billedsprog nærmest. Så det håber jeg, at jeg lykkes med. Og så overlader jeg ordet til Bo, som vil lege med Lego-klodser. Han kommer lidt mere ind på, hvorfor han vil lege med Lego-klodser, men det handler jo selvfølgelig noget om, hvordan får jeg formidlet det her, så alle herinde går herfra med noget i bagagen. Så er der kaffe, te og kage heroppe bag det i pausen. Og bagefter, så vil vi prøve at adressere nogle af de ting, vi fortalte om kunstig intelligens og maskinlæring, og applikere det på sundhedssektoren og nogle af de problemstillinger, der er i sundhedssektoren. Og jeg har også fået min gode kollega, Christian Bang, som sidder der, til at fortælle lidt om, hvordan han har arbejdet med maskinlæring, da han var på studieophold i Australien her for ganske nylig. Så ham kommer jeg også til at se mere til. Så er der en afrunding til sidst. Lige nogle få ord om gode råd her fra mig til jer, hvis I vil ud og er nysgerrige på det her emne. Og så slutter vi egentlig formelt set dagen. Og fra klokken 5 til klokken 6 cirka, der vil jeg, Jakob Høj Bertelsen, som er opfinderen af Inversion tilbage i 2009, og Bo til sommer, plus vores andre kollegaer, vi vil være til rådighed her på sådan en question and answer. Og I må stille spørgsmål om hvad som helst. Hvis I er nysgerrige på, hvad en random forest model er, så spørger jeg om det. Jeg har heldigvis Bo som backup, for jeg kan ikke selv svare. Hvis I er nysgerrige på, om man kan bruge det her kunstig intelligens til at forudsige forekomsten af osteoporosepatienter, så spørger jeg om det, så kan Jakob svare. Så hvad der sker efter klokken 5, det er fuldstændig op til jer. Det tager 5 minutter, det tager 10 minutter, det tager 10 minutter. Men igen, velkommen til alle sammen. Jeg håber, vi får en rigtig dejlig dag sammen. Inversion er i virkeligheden et meget ambitiøst, forholdsvis lille. Vi er 14 fuldtidsansatte nu. Fuldtidsansatte medarbejdere nu, der arbejder med, hvordan bringer vi bedre sundhed til den danske befolkning. Og måden vi gerne vil bringe bedre sundhed til den danske befolkning, det er ved at konvertere nogle af de ufattelig mange kvalitetsdata, der ligger opsamlet i den danske sundhedssektor om os alle sammen i et eller andet omfang. Bringe de data i spil til at kunne forudsige og se mønstre i den historik, der har været, og dermed kunne hjælpe sundhedspersonale, klinikere, enten det er læger eller sygeplejersker fremadrettet til at træffe nogle bedre beslutninger, end dem man er i stand til at træffe i dag. Det er i virkeligheden vores helt store ambition, og det vi går og leger med i hverdagen og synes er ganske, ganske sjovt. I virkeligheden, og det eneste slide, vi kommer til at se mere i dag, som egentlig sådan omhandler om, hvad det er, vi sådan går og laver i Inversion, så dem af jer, der frygter det som salgsnak, bare ved. Herude til højre, så jeg kan pege med den her, der har en bunke piller. En af de problemstillinger, som er oppe i samfundsdebatten i dag, det er selvfølgelig, at medicinudgifterne de eksploderer. Og der er også flere og flere indrapporteringer om utilsigtede hændelser ind til sådan en fælles database, hvor der har været problemer med bivirkninger i forhold til medicin, hvor der har været problemer med, at patienter er blevet syge. Men i bund og grund skal vi betragte medicinområdet som et ret interessant område. Det koster for mange penge, og der sker for mange fejl. Den måde, vi arbejder på hos Inversion, og den måde, som maskinlæring og kunstig intelligens kommer i spil, det er, at vi tager den her problematik, og så det første, vi tænker over, det er, hvorhenne opstår problemet? Hvor er det henne ude på hospitalerne, at det opstår? Og det opstår, når jeg bliver indlagt, fordi jeg har ondt i ryggen, eller jeg var ikke indlagt for, men noget værre, ikke? Og jeg bliver indskrevet på et sygehus, og sandsynligvis vil der være en klinisk farmaciafdeling på sygehuset, der nu overtager min medicinprofil. Den jeg sådan har fra privatpraktiserende læger og alt muligt, den bliver nu overtaget af sygehuset, og de skal nu vurdere, om den medicin, jeg går og spiser, den er hensigtsmæssig i forhold til det her fejl. Så de går ind og vurderer det og siger, at det er godt nok usmart, han spiser det, når han får det her også. Og på et eller andet tidspunkt kommer jeg også i dialog med nogle læger, som skal tage stilling til at sige, vil jeg ændre på noget her? Så problemet opstår ude på sygehusene i klinisk farmaci, og når lægerne ordinerer noget medicin til mig.
fordi de kan ikke gennemskue alle mulige kombinationer af, hvordan medicin påvirker hinanden, eller om der findes nogle kombinationer, som er billigere med samme virkning. Så vi starter herude med menneskene, dem der skal have hjælp til at få noget nyt til at ske. Så går vi tilbage og begynder at tænke i maskinlæring, tænker i kunstig intelligens og siger, hvordan kunne vi bygge en maskine, som ville kunne hjælpe klinisk farmaci, eller ville kunne hjælpe en læge på et givet tidspunkt til at træffe den rigtige og mest optimale beslutning. Det kunne være, at lægen inde i det elektroniske patientjournalsystem skulle have en advarsel om, at den medicin, du er ved at ordinere her, den er uhensigtsmæssigt, fordi i øvrigt så kunne du gøre det billigere, og i øvrigt så er der de her bivirkningsinteraktioner, og i øvrigt så står der i en kale, som er sådan en overfølsomhedsliste inde i journalen, at den her medicin ikke kan tåle phenoxypenicillin, eller hvad det nu hedder. Så vi skal bygge en algoritme, der kan give det svar, og for at kunne bygge en algoritme, skal den algoritme bruge nogle data, som er tilrettelagt på en speciel måde. Og derfor de to sidste punkter herop, tynden og folderen, det handler virkelig om, hvordan skaffer vi data, hvordan får vi bearbejdet de her data, så lægen kan bruge de her data via algoritmen til at besvare spørgsmål. Så sådan udvikler vi tingene den vej, og så skal vi bare have tingene implementeret og sikret, at vi så ender ud med, at der står en læge eller klinisk farmaci et sted ude på Skejby sygehus og bruger det her system, for ellers er det jo ligegyldigt. Botisom. Jeg bliver lige nødt til at sige nogle ganske få ord om ham, fordi gå ned og hils på ham i pause, hils på ham her klokken 5. Han er en fantastisk, hyggelig og venlig mand. Det er en stor fornøjelse at samarbejde med ham, og man kan måle det her på mange måder, men der er ingen tvivl om, at hvis man sådan kigger på verdensplan inden for maskinlæring og kunstig intelligens, så er Bo i hvert fald på top 50 i den her liste i hele verden over kapaciteter inden for det her. Han har en PhD i statistik, og han har en kandidatgrad i computer science. Han har arbejdet med tekstanalyse, talegenkendelse, Twitter-analyse, videoanalyse hos Microsoft Research i 17 år, før han kom tilbage og begyndte at undervise på Aalborg Universitet og på Ingeniørhøjskolen i maskinlæring. Og det har han gjort i 3 år, før vi fik overtalt Bo. Og den måde, vi overtalte Bo, det var, at vi sagde, prøv at høre her, Bo, i sundhedssektoren er der ufattelig mange spændende data, som en maskinlærer som dig ville dø for at komme i nærheden af. Så det er ikke vores data, men vi har adgang til vores samarbejde, via vores samarbejde med regionerne, til rent faktisk at lave nogle rigtig, rigtig spændende ting. Så Bo, han sidder her med et program, som vi kommer til at se lige om lidt, som kigger på Lego-klodser. Det vender vi tilbage til. Der har været en enkelt på Facebook, som har sagt, hvorfor kalder I nu det her for et foredrag om kunstig intelligens, når I så begynder at snakke om maskinlæring? Og det er i bund og grund, fordi der er en hel masse buzzord, som omkranser det her data science og big data og maskinlæring og ekspertsystemer. Så i konteksten i dag, der er det ligegyldigt, om I bruger det ene eller det andet ord. Så jeg kommer også til at bruge nogle af de her ord i flæng. I dag er det ligegyldigt. Hvis jeg bare skal knytte en kommentar til to af ordene, så vil jeg sige, maskinlæring, der skal I tænke en meget isoleret, veldefineret proces, hvor man får en computer til at træffe nogle beslutninger om et specifikt emne. Og det kan man træne computer til at gøre i en masse forskellige sammenhænge, med enten det er at bringe vej hurtigst hjem på den hurtigste måde, eller det er at optimere noget medicinhjuling. Kunstig intelligens i vores perspektiv, det er sådan et omfavnende system, som begynder at forholde sig til, hvem er jeg, og hvad skal jeg nu, og hvad er optimalt at gøre? Skal jeg køre hjem, eller skal jeg optimere medicingivning, eller hvad skal jeg gøre her? Så i den her kontekst i dag, der er det ligegyldigt, om jeg siger kunstig intelligens eller maskinlæring. Jeg kommer lidt tilbage til det lige om lidt. Hvor mange kender HAL 9000? Det var godt nok ikke mange. Er I generede? Nå. Hvis I ikke har læst Rumrejsen af 2001 af Arthur C. Clarke, skrevet 1968 og filmatiseret samme år hos Stanley Kubrick, så gå hjem og se filmen eller læs bogen nu. Det er en klassiker fra 1968, den har jo, hvis vi lige regner hurtigt, næsten 50 år på banen, og den er fuldstændig fantastisk. I den her film, som i korte træk handler om, at nogen har fundet ud af, at der er en meget, meget mystisk monolit op på Jupiter,
som har nogle helt særlige egenskaber, som man beslutter sig for at sende en ekspedition afsted for at studere den her monolit på Jupiter. Der rejser man afsted på den her rummission, og med sig på den her rummission har man rumcomputeren, eller spacecraft-computeren HAL 9000, som styrer alle vitale funktioner på det her rumskib. Kurs og retning og hastighed, og sikkert også toiletterne og alt muligt andet. HAL 9000 er desværre blevet en lille smule forvirret i forhold til, hvad den egentlig skal, fordi den har fået uploadet to forskellige sæt af instruktioner på, hvad er formålet med den her mission. Og det får desværre HAL 9000 til at blive sådan en lille smule forvirret. Og på grund af, at den bliver så forvirret, så beslutter den sig for, at den hellere må terminere den her mission. Og den måde, den lettest kan terminere den her mission på, det er selvfølgelig ved at slå de her astronauter eller rumfolk ihjel. Så det begynder den så at gøre på. Eller begynder så at gøre. Så egentlig bare for at sige, jeg er her ikke i dag for at tale om den slags kunstig intelligens, hvor en computer lige pludselig begynder at forholde sig moralsk til et eller andet dilemma og sige, hey, jeg tror lige, jeg vælger at slå dem her ihjel, fordi det virker som om det mest oplagte at gøre. Det er ikke det, I kommer til at høre. Det her, det er noget af det nyeste, reelle, som kører rundt i godt nok i en beta-udgave, men den er meget tæt på at være klar, som en Nightscope K5. Autonom dataindsamlingsrobot hedder den. Den kører rundt i shopping malls og på parkeringspladser og i parker i Silicon Valley. Og det er virkelig sådan et kørende overvågningskamera. Det er virkelig sådan et overvågningskamera, som selv beslutter, hvor skal jeg køre hen nu. Overvågningskameraet er sådan en lille smule avanceret, fordi overvågningskameraet har både selvfølgelig infrarøde sensorer og termiske sensorer, og den lytter også med sin mikrofon, og den mærker, hvis der er nogen, der gør eller andet rundt ved den. Og den er selvfølgelig også fuldstændig bevidst GPS-mæssigt om, hvor den er henne i verden. Og alle mulige ting. Den er jo stoppet og proppet med sensorer, så enhver maskinlønner vil blive helt bims af de muligheder, der ligger i det. Så foredraget i dag handler heller ikke om robotter. Det handler heller ikke om sådan nogle selvstyrende enheder, der kører rundt og overtager verden og træffer selvstændige beslutninger. Men det, der er ufattelig interessant med sådan en Nightscope K5 her, det er, at en masse af de individuelle processer, der sker inde i den her selvkørende, autonome dataenhed, det bygger på maskinlæring, som er emnet for min snak i dag. Så formålet med den her, det er egentlig bare at køre rundt og sige, hey, sker der noget mystisk? Noget, som ikke er normalt, der sker her. Og noget mystisk, det kunne være, at den får et billedindtryk. Billederne, videoerne bliver analyseret på med det samme. Og pludselig er der en maskinlæringsalgoritme, der genkender noget i det her billede og siger, hey, det ligner en nummerplade. Fedt. Vi analyserer lige nummerpladen, og så slår den op i et register og siger, hey, det er faktisk en nummerplade på ham der, José Zavala her, som er eftersøgt, og som man kan få $1000 for. Og når maskinen så, eller K5, opdager det, så sætter den ikke efter José og siger, hey, kom her, jeg fanger dig. Ej, så ringer den hjem til sin far og siger, hey, far, jeg har fundet José her. Kom og hent ham. En anden måde, den arbejder på, hvor maskinlæring bliver bragt i spil, det er, det er jo rigtigt. Nu har vi jo ikke en million K5'er, der kører rundt i Silicon Valley. Det vil nok også være rimelig dyrt. Så K5 skal jo vide, hvor det smart at køre hen nu. Og der bruger den jo historikken for alt det, der er sket i Silicon Valley-området de sidste mange, mange år. Hvor er det, der sker forbrydelser? Hvor er det, der sker ting og sager, der skal være opmærksom på? Og så ved den sådan cirka, at der omkring klokken 2 om natten, så er parkeringspladsen der ved Walmart. Det er et ret fedt sted at være, fordi der hænger de der typer ud, som jeg skal ind og indrapportere. Så det, jeg kommer til at fortælle om i dag, det handler om de der maskinlæringsprocesser, som føder den her robot, og som gør den i stand til at gøre noget, der minder om noget, der er intelligent. I dag vil jeg tænke, vi kan godt være, at jeg skal prøve en håndsoprækning igen og beklage dem, der følger med på stream. I kan ikke se, hvor mange har hørt om Watson. Ja. Det var dobbelt så mange som i forhold til rumrejsen af 2001, hvilket jeg beklager en lille smule. Watson er i virkeligheden IBM's forsøg fra 2011 på at bygge en computer med en hel masse forskellige egenskaber til i første omgang et specifikt formål. Og baske enhver kompetent i Jeopardy. Hvordan basker man hvilken som helst kompetent i Jeopardy?
Jamen det kræver jo, at man tager den her maskine, som jeg kommer til at fortælle lidt om, hvordan bygger man sådan en maskine. Og den her maskine skal jo vide noget, for at den ved, hvordan den skal vaske alle de her stormestre, som bare står tilbage i sit Watson har $4,000, så de andre står lidt slukkede der. Så det IBM gjorde så meget, meget firkantet og forenklet fortalt, det var, at man tog alt tekst fra hele Wikipedia, det er cirka 4 terabyte, og så læste man det ind i Watson som sådan en baggrundsinformation. Så gjorde man også det, at man tog samtlige spørgsmål og svar, eller svar og spørgsmål, det er lidt forvirrende, når det er Jeopardy, og læste ind i Watson og sagde, det her er, hvad der er blevet svaret på eller spurgt om tidligere, og det her har været det rigtige svar. Og ud fra det, groft sagt, uden yderligere træning, er Watson så begyndt at lave nogle slutninger og sige, okay, hvis der bliver spurgt om det her, og jeg har den her baggrundsviden, så er der noget, eller det her, jeg skal svare. Og det gør man så godt, allerede i 2011, at ingen af os har en chance mod Watson. Og det er maskinlæringsteknikker, groft sagt, som ligger nede bag Watson. Men igen er Watson i det her tilfælde jo blevet trænet til en specifik opgave til at baske også i Jeopardy. Det, der så selvfølgelig er vanvittigt interessant, det er, at IBM gør jo ikke bare det her for sjov. IBM gør det jo, fordi de lærer en masse om, hvordan omsætter man. Der står en speaker og stiller nogle spørgsmål, det skal computeren forstå, den skal oversætte det til noget tekst. Den tekst skal den analysere for, hvad bliver der spurgt om, sammenholde det med baggrundsinformation, så skal den formulere et spørgsmål eller svar, som så skal afleveres med talesyntese. Så der er en masse teknologier i spil. Og IBM, som jeg vender tilbage til lige om lidt, er jo også begyndt at bruge Watson inden for sundhedsområdet til blandt andet at understøtte kræftdiagnostisering. Og det må jeg sige, uanset om man kan betragte IBM som konkurrent til Immersion eller ej, det er altså vanvittigt spændende. Så groft sagt, hvis man så lige skulle gå et skridt tilbage og sige, hvad er det så, der er forskel på den, der sidder her, og så den her Watson, som er pænt stor og imponerende, det er sikkert også en del af en markedsføringsnummer. Men det er selvfølgelig, at en computer kan jo i dag processere ubegrænsede datamængder. Der er jo ingen grænser for, hvor mange data vi kan hælde ind i den her computer, og som den kan bruge som sin baggrundsinformation. Og jeg har altså en relativt lille båndbredde selv for, hvad jeg kan bruge ind i mit hoved. Så det er en klar begrænsning for mig, hvor computeren dasker mig totalt. Derimod så vil jeg sige, at jeg er en multikunstner. Jeg kan stå her og holde foredrag, og så kan jeg gå hjem og lave en spaghetti bolognese, og så kan jeg danse tanker imens og tango imens, ikke? Hvor computeren stadigvæk, og så kan vi tale science fiction og alt muligt, er sådan relativt begrænset til nogle få specielle opgaver, hvor den så outperformer os totalt. Jeg har en holdning til, hvorfor står jeg her i dag? Jeg har tænkt over det. Skulle jeg hellere lave noget andet, eller skulle jeg løbe en tur, eller nej, jeg har valgt at stå her. Computeren endnu foretrækker, jeg fik den type valg baseret på holdninger og etik eller moral. Computeren regner sandsynligheder, og den kommer groft med et svar at sige, sandsynligheden for, at det er Einstein, der har svaret på det her Jeopardy, det er 97% af sted med det. Jeg kan ikke vurdere sandsynligheder. Jeg har en intuition, som gør, at jeg svarer nogle gange. Så ved jeg, at jeg har ret, så har jeg ikke ret af det. Computeren har ingen dårlige dage, selvfølgelig hvis det bort fra Microsofts blå skærme i Windows. Mac har jo slet ikke sådan noget. Jeg vil sige, at min performance afhænger rimelig meget af min dagsform er. Så til sidst, så vil jeg bare lige sige, i dag så står vi i 2015, og hvorfor er det lige nu i dag, vi skal tale om kunstig intelligens? Hvorfor ikke for 10 år siden eller om 10 år? Og det handler i bund og grund om, at computere og datametoder i dag er så robuste og hurtige, at i dag er det muligt at processere de datamængder, der er til rådighed på en fornuftig tid og give et svar på en fornuftig tid. Det nytter jo ikke noget, hvis der står en læge ude på Skype sygehus og spørger ind i EPJ-systemet, var det smart, det her, jeg nu har ordineret til den her patient? Og så skal han vende tilbage et par dage efter for at få svaret. Det er meget smart, hvis computeren kan give et fornuftigt feedback i løbet af nogle få sekunder. Så vi står lige præcis på den her kurve, som jo viser Moore's Law, som jeg er sikker på, 80% af jer har hørt om, der i virkeligheden bare fortæller, hvor hurtig udviklingen går inden for processorkraft. Så vi står lige nu her i 2015 og kigger på, at hvis vi bare tænker antal transaktioner per sekund, jamen så er computeren, de bedste computer, de er cirka lige så hurtige som mus, i forhold til, hvor meget sker der herinde. Taler ikke om, at man forholder sig til, hvad man gør.
Og så kan vi bare fortsætte den her Morse lov, ikke? Og så skal jeg lige se, hvad der står her. I 2023, der er computeren på papiret hurtigere end mennesket. Og så er vi begyndt at ryste bukserne, for hvad sker der så? Så begynder computeren at bygge nye computere, som er endnu hurtigere, ikke? Så eksploderer det, så overtager den verdensherredømme, og så er vi døde, hvis det er en ond computer. Til en god computer, så kan det være, at vi får det fedt. Og så selvfølgelig, hvis vi fortsætter den her, ikke? Så i 2045, så kan computeren regne hurtigere end samtlige sikkert 7-8 milliarder mennesker på jorden på det tidspunkt. Og så går det da først helt galt. Og nogen siger jo i dag, hvor hurtigt kommer det til at gå fra 2023 til 2045. Det kan jo være, at den her singularitet gør, at det tager bare 2 minutter. Bum! Fordi nu er computeren så fantastisk hurtigt. Jeg tror ikke selv personligt på det her. Det er meget, det er jo tro, det er jo lige for det er religion, det her. Der er mange, der siger, hey, der kommer til at ske ting, som er foruroligende, som er problematiske, alt muligt. Det her det er egentlig en kurve fra sådan noget populationsbiologi, som mange siger, så gælder det også inden for, eller kommer til at gælde inden for computernes udvikling. Måske kan I se ude til venstre, der har jeg taget Morse lov og lagt ind over den her eksponentielle kurve. Altså, der går 2 år, så fordobles den, så går der 2 år, så fordobles den igen. For at sige, det er jo det, som alle går rundt og siger, Morse lov, det fortsætter bare. Men i langt, langt de fleste tilfælde her på jorden, hvor der er et eller andet fysik eller biologi involveret, så er der på et eller andet tidspunkt noget, den røde linje deroppe, som kommer ind og sætter en eller anden begrænsning. Hvis vi tager en myretun som et eksempel, hvor myrerne i starten godder, eller hvad de nu gør, ikke? De bliver flere og flere, det går i eksponentiel fart, og myretun den vokser og vokser. Men den vokser jo ikke ind i himlen på et eller andet tidspunkt, så bliver den så stor, at den ikke kan bære sig selv længere. På et eller andet tidspunkt bliver den så stor, at der er en elefant, der synes, det kunne være et interessant måltid, eller hvad ved jeg. På et eller andet tidspunkt, så er der noget fysik, som kommer ind og sætter en begrænsning. Det samme gør sig nok gældende i forhold til, at den halvleder teknologi, vi har i dag, på et eller andet tidspunkt rammer den en grænse. Den viden, vi har matematisk set en dag, rammer måske en grænse. Jeg tror på, at udviklingen ikke nødvendigvis flader ud, men i hvert fald den eksponentielle vækst, tror jeg ikke på. Det er det, jeg tror på, og det er egentlig sidste svar til den her enhed. Og sjovt nok er der en Lego minifigure der, ikke? Som holder en Raspberry Pi Zero. Det er en full-blown computer. I kan tilslutte jeres hjemme-tv der, og I kan tilslutte mus og keyboard til den der lille printplade, der ikke er større end et kreditkort. Og det fede ved den der, koster 35 kroner og kan købes på nettet. Og er full-blown med styresystem og det hele. Så det, der kommer til at ske, tror jeg, det er, at prisen for regnekraft, som den her kurve til venstre viser, den fortsætter nok nedad i lang tid nu. Så det at have regnekraft til rådighed, det bliver noget, som er til stede alle mulige steder. Og det betyder også, at kunstig intelligens lige pludselig er noget, som begynder at kunne finde anvendelse selv i en lampe eller i en løbesko eller hvad det nu måtte være. Så det var min korte introduktion til, hvad det egentlig kommer til at handle om i dag. Og nu kommer den mest hardcore del af showet, og jeg starter ganske, ganske forsigtigt. Fordi hvis der er nogen, der allerede er ved at falde i søvn nu, så håber jeg, at jeg kan vække en lille smule. Den prik, I ser, det er John. John, han er i familie med mig, passer ikke. John, han står der, ene mand i verden. Og John er et objekt. Jeg kommer til at tale om objekter i det følgende. Et menneske er et objekt, en vandflaske er et objekt. Julian, der sidder og styrer streamingudstyret, er et objekt der. John er et objekt. John kunne vi godt tænke os at vide noget om. Vi kunne godt tænke os at udtale os om John. Hvis vi bare har John og Johns historik, så har vi ikke særlig meget at gå efter. Så maskinlæring forklaret i sin aller enkleste form på én slide, handler om, at når vi har rigtig mange Johner og John Diner, eller hvad det nu hedder, jamen så begynder den viden, vi har om de her forskellige mennesker. Hvis vi bruger den viden på den rigtige måde, opsamler den og bearbejder med de teknikker, som Bo kan, så begynder de at danne et mønster, som gør, at vi kan udtale os om nye jobber, som vi må opleve på vores vej. Så kunne jeg egentlig stoppe her og sige, det var det. Det var introduktionen til maskinlæring. Det handler om at uddrage mønstre ud fra noget historik, vi har om noget, vi gerne vil udtale os om. Og når vi har lært, at det er mine mønstre, så kan vi bruge det på noget nyt, der sker. Og så kan vi sige, hov Jacob,
det var ikke så godt, at du både skal have den her underlige phenoxypenicillin, plus at du skal have den her, det er no-go, fordi vi har lært af de her 5.000 patienter, vi har analyseret, at halvdelen af dem døde, eller fik det ondt i maven, eller hvad det nu er. Så min introduktion til maskinlæring, det er egentlig fire steps. Nu har jeg givet jer step 1. Så I kan egentlig bare slappe af og sige, okay, hvis I har forstået det her, fint. Så har jeg fået lidt med i bagagen. En lille smule mere kompliceret, så handler det om, at vi har herinde i midten af den her slide, så har vi nogle objekter. Et eller andet, vi godt kunne tænke os at udtale os om. Det her eksempel, så kunne vi godt tænke os at udtale os om nogle objekter, som er mennesker. Tilfældigvis så er vi så heldige, at lad os sige på Skype i sygehus, så vi har 5.000 patienter, og vi har alle deres journaldata, vi har alle deres laboratorieprøver, vi har alle mulige vægter. Så vi har en masse kendte svar på de her data. Der er blevet målt, de er blevet målt der meget på kryds og tværs, så vi ved, hvor høje de er, og om de ryger, eller dyrker motion, eller om de ryger, hvilken kost de spiser. Så vi har nogle kendte svar. Og det, så egentlig handler om, det at sige, hvad kunne vi så godt tænke os at vide om nogle andre mennesker, ikke lige i den her gruppe. Tilfældigvis i den her gruppe, så ved vi, hvem af dem, der har haft en cancerdiagnose. Vi ved, at Ulla, som står her forrest, hun har haft en prostatacancer, vi ved, at nu er jeg ikke, om det er en anden lille minijob, der står der. Han har haft en prostatacancer i meget, meget ung alder. Og så står der en gut her, som har haft en modermærkecancer. Så vi ved noget om dem her. Vi har journaldata på. Og det maskinlæring egentlig bare går ind på, det er, at vi nu træner en model, og hvis nogen synes, det her er for simpelt, så bliver det lidt mere kompliceret om det. Så putter vi de her data ind i den her model, det her tandhjul, den her maskine, og så lærer den selv at finde ud af, hvad er det for noget, som afgør, om man får cancer eller ikke får cancer. Og det er jo super smart, fordi så kommer vores sub John fra før, som vi ikke har nogen data på i forhold til, om man har cancer eller ikke cancer. Men heldigvis så har vi nogle af de samme data. Vi ved om hans kostvaner, hans rygevaner og motionsvaner. Vi har alle hans journaldata. Vi ved ikke, om han har cancer. Det smider vi ind i den her algoritme. Og så ligesom Jeopardy, jamen så kommer maskinen ud og siger, hey, sandsynligheden for John, at du har den her cancer, er 87,5%. Og så begynder det at være en viden, hvis John er interesseret i den, eller lægen er interesseret i den, som man kan begynde at agere på. Det er i virkeligheden, det maskinen er gået på. Så objekterne har I inde i midten. Og objekterne, det er kun jeres fantasi, der sætter grænser for, hvad det er for nogle objekter, afhængig af hvad I arbejder med som et fagområde. Et objekt, det kunne være en kunde i en bank, han er et rigtig spændende objekt. Et objekt, det kunne være et modersmærke. Et objekt, det kunne være en liggeklods. Eller et objekt, det kunne være et journalopslag. Og det, der er interessant, det er, at objekterne er dem, der gerne vil sige noget om. Man vil gerne, hey, jeg kan gennemskue, at du bliver en dårlig kunde i min bank. Så om de der objekter, der har man nogle attributter. Og nu begynder jeg at bruge de der ord, der bliver lidt mere tekniske end det her, men ord med attributter og objekter, og så nogle af de ord, der står over til højre, det må I gerne sådan lige prøve at lære, eller til at sige det igen og igen. Og om objekterne, der har vi nogle data, som beskriver de her objekter, som vi har, fordi vi kender den her kunde i bank. Vi ved, hvad han har brugt sit kreditkort til. Eller den her patient på hospitalet, der ved vi, hvad han har lavet. Eller den her gruppe af modermærker, der er blevet lavet nogle studier, som viser, hvad er det for nogle karakteristika, vi har i modermærker, som er interessante i forhold til det, vi gerne vil undersøge. Så vi har nogle attributter, og Bo han kommer... Jeg får ikke Bo til at sige attributter, så Bo han kommer til at sige features. Så herovre til højre, der deler man maskinlæring op i fire forskellige måder, man gerne vil udtale sig om de her objekter. Det ene hedder gruppering, og det handler egentlig bare om, at man siger til computeren, hey, del de her måder at mærke op, som du nu selv synes, det er smart at dele dem op. Vi fortæller ikke computeren, hvad den skal gøre, vi siger bare, gør hvad du selv synes. Så kan det være, at computeren vælger at sige, at vi tager alle dem, der er mørkebrune heroppe, og alle dem, der er under 2 mm hernede, og et eller andet. Vi er ikke i kontrol med, hvad computeren gør. Den prøver bare at finde en logisk måde at dele det her op på. Det kan være enormt smart, hvis det nu er, man sidder i et eller andet analyseinstitut og gerne vil dele danske befolkning 6 millioner op i nogle grupper, og så kan man bagefter sidde og kigge på det der gruppe og sige, ah, den her gruppe, det er dem, som tjener mere end 500.000 kroner, bor på Nordsjælland og drikker vin. Dem kalder vi nu vingruppen, den rige vingruppe.
eller den her gruppe, der bor Vestdanmark og et eller andet, kalder vi noget andet. Så lavede jeg en anormalitetsdetektion. Og jeg har ikke tid til at fortælle historien, jeg ville ønske, at jeg havde en indbygget anormalitetsdetektion i går, eller i mandags, da jeg blev snydt for 11.000 kroner i en bankoverførsel til en scammer. Og jeg er ikke dum, altså. I skal få historien i pause, hvis dem, der er interesseret. Jeg havde taget alle forholdsregler, jeg havde udbudt, men jeg blev snydt alligevel. Jeg havde håbet, at jeg havde sådan en anormalitetsdetektion, som i virkeligheden handler om at sige, det her objekt, det er simpelthen for underligt i forhold til alle de andre objekter. Det giver ingen mening. Så i det her tilfælde, hvis vi nu har et modersmærke, lad os bruge et modermærke, så vil en anormalitet, det vil være, at vi smider noget ind i maskinen, som slet ikke er et modersmærke. Det kunne være et snitsår, eller det kunne være et psoriasissår, eller det kunne være noget andet. Så maskinen så siger, der er altså et eller andet, som stikker helt af her. De to sidste punkter her, det handler egentlig om klassifikation og regression. Klassifikation, det betyder, at vi vil gerne vide noget om det her objekt, det her modersmærke, som kan puttes i kasser. Er der nogen, der har et bud på, hvilke to kasser, man kunne være interesseret i at putte modersmærke i? Kom så. God eller ond? Selvfølgelig. Er det et ondt modermærke, eller er det et godt modermærke? Det er en rigtig, rigtig interessant kasse at få puttet det her i. Så har vi en klassifikation, så har vi, nu putter vi det i kasser, det svar, vi gerne vil have. Det kunne også være, at vi vil lave en regression, så handler det bare om, at vi gerne vil udtale os om et eller andet numerisk om det her modersmærke, eller de her grupper numeriske modersmærke. Hvor stort vil det her være i millimeter om 2 år? Eller hvad vil vækstraten være? Så får vi et resultat som et tal, så får vi ikke et resultat som den her kasse ond, eller den her kasse god. Så tilbage til John. John er jo et menneske som mig, og vi sætter os spor overalt. Så hvis vi kigger på, hvad kunne man finde på at opliste af attributter om John, så kunne den liste, der står her, den kunne jo fortsætte en kilometer ned i jorden. Fordi hvad vi ikke sætter os af spor. Nu er det heldigvis sådan nogenlunde, at min kreditkortbrug er det forhåbentlig kun min bank, der kender til. Mit brug af Google er det forhåbentlig kun Google og alle Googles 700 millioner samarbejdspartnere, som kender til. Og forhåbentlig så er det sådan, at min blodprøvesvar og hvad der ellers må være inden for sundhedsvæsenet, det er forhåbentlig kun regionen og praktiserende læge, som kender det. Det håber jeg, medmindre jeg er blevet hacket. Jeg ved en frygtelig masse om mig, eller John, eller gruppen af borgere. Og så har jeg lige sat sådan en, nogle af de der attributter, som jeg har gjort meget, meget simpelt her. Det er jo vanvittigt komplekst, ikke? Når der står journalnotater. Ja, come on, det er jo ikke bare sådan et lille, det er ikke en enkelt kolonne i et regneark. Det er jo måske mange, mange megabytes data om alt muligt mystisk, som er dækket i den her linje, der hedder symptomer. Eller måske journalnotater. Derudover så er der hvilepuls og alt muligt andet. Jeg har en frygtelig masse viden. Sundhedsvæsenet har en masse viden. Det vender jeg tilbage til, hvad de ved om os. I forhold til John, så kan man sige, hvordan vil vi gerne gruppere John? Jamen, vi kunne sige, computer, hvad synes du selv? Hvad minder John om? Hvad er det for nogle fælder, han har, som i en eller anden afstandsmål, så er han ikke særlig langt fra ham her, eller særlig langt fra ham her. Computeren finder selv ud af, hvad han synes. En anormalitetsdetektion, i det her tilfælde, det kunne egentlig bare være, hey, er John et menneske? Eller har vi på en eller anden mystisk måde fået nogle data ind fra en hund i det her system, som forhåbentlig har et kreditkortforbrug, som er relativt lavt? Jeg ved ikke, der er nogen fra nogle laboratorier til stede her. Jeg ved ikke, om en hunds blodprøve vil minde om en menneskes. Det tænker jeg ikke. Jo, det regner du med? Ja. Nå. I et eller andet omfang. I et eller andet omfang. Okay, så har jeg lært, at en hunds blodprøve fra nødvendigvis ikke vil klassificere det som en anormalitet. Så skal vi over i noget Google-søgning, præferencer og sådan noget måske. Klassifikation. Jamen afhængig af, om man er John's Bank, eller om man er John's Sundhedsvæsen, eller om man er Google, så kan der være vidt forskellige ting, man rigtig, rigtig godt kunne tænke sig at udtale sig om, når der kommer nye mennesker i butikken. Det kunne være, har John den her cancerdiagnose, som vi taler om. Hvis man sidder derude i kommunens borgerforvaltning, så kunne man være rigtig interesseret i, at den her maskine den lige kunne sige, hey, sandsynligheden for, at John han er socialt bedrager, baseret på de her data, vi har, den her 97,3%. Det kunne godt være, at I skulle sætte sagsbehandler til lige at kigge efter, om hun eller han er en.
Det kunne også være, at man bare rigtig godt kunne tænke sig at sige, kommer vi til at tjene penge på John, eller gør vi ikke? Og der opstår udfordringen lidt, fordi John han kommer jo typisk ind i en ny bank og beder om et lån. Og det vil sige, at den bank, som skal undersøge, om John han bliver dårlig betaler eller ej, har ikke nødvendigvis en masse data om John. De har en masse data om alle mulige andre mennesker. Men de kan jo være helt sikre på, at John han ligner alle de andre mennesker. Det må man bare tage som udgangspunkt. Alle mulige metoder til det, at det gør. Den der fine hjemmeside, det kunne være to vine nede i Vejle. Fantastisk vin, det leverer jeg, har ikke nogen aktier i. Det kan være, at de var interesseret i at lure ham der John der. Han er fuldstændig skudt i vin, og han betaler gerne et premium, så vi lægger lige 10 kroner oven i prisen, når han er inde på vores hjemmeside. Der er nogen af jer, der ved, at I var inde på rejsehjemmesider. Så inden I bestiller rejsen, så skal I lige huske at slette jeres cash. Fordi hvis I har været inde på den her rejseside tilstrækkeligt mange gange, så har de her maskinlæringsmønstre luret, at de er nok ret interesserede i den her rejse. Og så kan det være, at de lige pludselig er blevet en lille smule dyre. Så husk at slette jeres cash, før I bestiller rejsen et eller andet sted. Det er lidt frank, ikke? Rekreation. Hvad kan tælles? Vi kan forudsige, hvor gammel John bliver. Vi kan forudsige, hvor mange penge kommer til at tjene. Vi kan forudsige, hvad er hans risiko for at udvikle diabetes. Og hele spørgsmålet er selvfølgelig, og hvad så? Hvad skal vi bruge de data til? Og kan vi handle på dem? Vi skal selvfølgelig gå i gang med sådan en maskinlæringsøvelse, før vi ved det. I dag der kommer vi til at lege med legoklodser. Og Bo har været ved at dreje halsen om på mig. Og Bo han går hjem i dag og åbner en flaske rødvin, fordi han siger, yes, nu skal jeg lege med legoklodser mere. Fordi legoklodser er alt for simple. Men de er bare et godt billede, som jeg vil bruge pædagogisk i dag. Fordi hvis man kigger på en legoklods, prøv at kigge på, hvad beskriver en legoklods, så kan jeg lave en lang liste og sige, hvor meget vejer den, hvor stor er den, og hvor mange steder kan man sætte noget fast på legoklodsen, hvor er den hård eller den blød. Men altså længden af attributter her, altså, det er jo sådan relativt begrænset, ikke? Og i øvrigt, når det så kommer til det, vi gerne vil udtale os om i den her legoklods, så er udfaldsgrundet også en lille smule begrænset, ikke? Fordi, altså, ja, bliver det en populær legoklods, den her vi nu er ved at bygge? Bliver den skrøbelig? Det er det eksempel, vi kommer til at bruge. Vil den flyde på vand? Kan vi forudsige, om den vil flyde på vand ud fra de her ting? Kan vi forudsige, om den her er farlig for børn af en eller anden grund? Udfaldsrummet er en lille smule begrænset, når vi taler om legoklodser. En anomalitetsdetektion, ligesom med John før, hun John. Det kunne være, at man gennemskuer, at det her er jo ikke en legoklods, det er et bundt nøgler. Igen, lidt sygt. Men jeg håber, at når vi kommer til det reelle indhold, vi begynder at lege med legoklodser, at det giver mening. Ja, skal vi lave sådan et tjek rundt for at se, om de fleste er vågne. Der er kun et par stykker, som er ved at falde hen. Det er okay. Er det okay? Fordi så tager vi det sidste skridt, og så slipper I for mere teknologiintroduktion. Så lad os tage John igen. Jeg elsker John, ikke? Og nu fjerner vi en masse af de der attributter, og vi fjerner en masse af de der ting, vi kunne være interesseret i at vide noget om John. Så nu leger vi, at vi har målt tre blodprøver, eller vi har fået tre blodprøvesvar på John. Jeg er ikke læge, men det kan være, at vi har målt hans D-vitamin-niveau og hemoglobin-niveau og et eller andet tredje. Og nu vil vi gerne forudsige, er John kræftsyg eller ej? Meget simpelt. Den måde maskinlæring gør det på i det her alt for simplede eksempel, det er i virkeligheden, at vi tager de her tre blodprøvesvar. Vi tager blodprøvesvar 1, det er det grønne her, og så plotter vi det ud af den ene akse. Så tager vi blodprøvesvar 2 og plotter ud af den anden akse, og blodprøvesvar 3 og plotter ud af z-aksen her. Så tager vi den her store gruppe af mennesker, som vi ved en masse om, den der gruppe af mennesker, hvor vi vidste, hvem der havde haft cancer. Og i det her tilfælde, så ved vi, hvem der har haft cancer i bugspytkirtlen, og vi ved, hvem der har haft cancer i modermærkekræft, og vi ved, hvem der har haft brystcancer. Brystcancer er sådan lidt dumt, ikke? Fordi det er selvfølgelig kun den ene halvdel af befolkningen som regel. Jeg ved godt, at mænd kan få det også, men det er i hvert fald stærkt bias over for kvinder. Så den der svær af punkter, især i det her koordinatsystem, hver eneste prik her er et menneske,
hvorom vi ved, har det her menneske haft cancer, en af de her tre diagnoser, vi er interesseret i, eller har det ikke haft cancer? Og når jeg siger ikke haft cancer, så betyder det også, at vi ved det ikke. Så det er ja, har haft cancer, eller nej, vi ved det ikke, om han hun har haft. Så hver eneste svær med de her punkter, de er plottet ind i det her koordinatsystem med de her tre blodprøvesvar. Og så farvelægger vi, eller markerer vi på en eller anden måde, vi labeler dem. Og så siger vi, okay, alle dem vi ved, der har haft diagnose 1, brystcancer, dem farver vi grønne. Alle dem vi ved, har haft cancer i bugspytkirtlen, dem farver vi røde. Og alle dem vi ved, har haft modermærkecancer, dem farver vi blå. Så kan I jo godt begynde at se, at nu tegner der sig jo et eller andet mønster, og alle de sorte er jo, det er så bare dem, hvor vi ikke ved noget. Det maskinlæring egentlig går ud på matematisk set, det er at prøve at finde den model eller den metode, der bedst muligt skiller de her forskellige grupper ad. De her fire grupper, vi har her, diagnose 1, 2, 3 eller ved ikke. Den funktion, som bedst muligt kan tage de her historiske data på 3.000 mennesker, og så skille dem op i grupper. Det er punkt 1. Det er det ene krav. Du skal være dygtig til det, herre maskine eller fru maskine. Det andet krav begynder så at blive en lille smule svært, og der skal man være en lille smule multikunstner for at håndtere det. Fordi den her maskine skal også være rigtig dygtig til at gætte rigtigt, når John kommer ind i butikken, og maskinen skal svare på, om John har cancer eller kræft. Så vil vi helst have, at maskinen gætter rigtigt. Og hvordan skal den gøre det, når den ikke har set John endnu? Det når vi tilbage til, hvordan man håndterer det. Så maskinen skal være knaldende dygtig til at beskrive den viden, den har historisk, og den skal være pissegod til at ramme rigtigt, når John kommer ind i butikken. Og bedst muligt, det kan være problemet, det er så stort og kompleks, at bedst muligt, det handler også om, at det overhovedet skal kunne løses, det skal kunne gå nogenlunde hurtigt. Selvom vi har hurtige computer, så kan datamængderne blive så store, at man ikke lige får et svar på et millisekund. Men ellers så er bedst muligt i virkeligheden maskine. Når der kommer jobber ind i systemet, så skal du ramme rigtigt flest mulige gange, og færrest mulige gange skal du ramme forkert. Hvis du er dygtig til det, så er du god. Så det er egentlig bare det, Bo han er rigtig, rigtig dygtig til. Og problemet med den her tegning, som I lige skal have ind i hovedet, det er, at jeg kan kun tegne tre dimensioner. Fordi hvis jeg har journalnotater, så har jeg måske 10.000 dimensioner. Så skal I forestille jer, at i princippet at jeg tegner et koordinatsystem med 10.000 akser. Og det kan jeg i hvert fald huske, at jeg gik på universitetet, og matematiklærerne sagde, at det er bare et endimensionalt rum. Så har jeg det ikke lige så let, som jeg har det nu, ved at sige, om det er bare et endimensionalt rum. Så tænkte jeg, hvordan? Det forstår jeg ikke. Det er bare tre akser, det her. Så det Bo gør, det er at betragte problemer, som er kæmpestore i det her, og så finde matematiske modeller, der giver det svar, man er interesseret i. Og i det her tilfælde, så er det også et alt for simpelt svar. Det er jo bare et diagnose 1, diagnose 2, diagnose 3 eller ingenting, eller ved ikke. Og i virkelighedens verden, så kunne svaret jo være 80.000 forskellige grupper, som man gerne vil have noget interesseret i. Men det er et godt billede, det her, synes jeg, på hvad det går ud på. Og der har vi John, ikke? Og har vi John, så nu går vi ind og måler John. Vi tager en blodprøve på John. Se om jeg kan pege. Det kan I ikke se, når jeg streamer. Beklager. John, vi måler en blodprøve på John. Blodprøvesvar 1, det er sådan cirka minus 0,5 på en eller anden skala. Blodprøvesvar 2, det er cirka 1,5 på en eller anden skala. Blodprøvesvar 3, det er 0,02 på en eller anden skala. Maskinen her, der er blevet trænet til at forstå her, ved at tænke, vil konkludere, at John er rask. Og så vil du nok sige, at der er en lille bitte sandsynlighed for, at John måske har diagnose 1. Men overordnet set er sandsynligheden, at han er rask. Artsbestemmelse af IS. Hvis der er nogen, der nogensinde har læst statistik eller arbejdet med noget som helst, så har jeg fået fortalt, at så er man blevet pisket igennem artsbestemmelse af IS. Den kendte statistik og botaniker tilbage i 30'erne, de gik sammen i et samarbejde og samlede nogle IS-data ind, fordi de var interesseret i, kan man ved hjælp af bare at måle et kronblad og et bæreblad på iris, kan I se heroppe på skærmen, hvad et kronblad og et bæreblad er. Det vidste jeg ikke før, jeg
forberedte det her. Kan man så bare ud fra det konkludere, hvad det er for en irisart, man har i haven, om det er en stetosa, eller en versicolor, eller en tredje, jeg kan tage med i en virginia. Ja, det kan man godt. Hvis man nu ud af akser, nu er det bare to akser, før var der tre akser, før var der blodprøvesvar 1, 2 og 3, nu er det attribut 1 bredt af bæreblad og attribut 2 bredt af kronblad. Hvis man nu plotter dem op på alle irisarter, man har fundet indtil videre, og så giver dem farve efter, når en botaniker har siddet og kigget på den og sagt, det her det er en cetosa, eller det her det er en versicolor, så deler de sig faktisk op i sådan to meget, meget fine grupper. Så kunsten i virkeligheden går ud på, som jeg sagde før, find den funktion, der bedst muligt gør det her. Så vi skal finde den funktion, der bedst muligt skiller det her ad i to grupper. Det kunne være en funktion, som ser sådan her ud, hvor den opfylder egentlig formålet. Den skiller de her to grupper ad fuldstændig perfekt. Men de fleste af os, når vi sidder og kigger på det her, så håber jeg, at de fleste siger, at det er nok ikke der, I har sat stregen, hvis I skulle sætte den her streg. Hvis man bruger en anden funktion, så vil den sætte stregen her. Og til dagens formål, så er det ligegyldigt, hvad de her funktioner hedder. Hvis I er nysgerrige, så spørg på. Men man kunne vælge en anden funktion. Og kan I se, hvad problemet er med funktion 2? Nogen kan så sige noget. Den misser en. Men vi er alle sammen enige om, at den er faktisk lidt bedre, ikke? Men den misser en. Og det er også en del af kunsten med det her maskinlæring. Det er egentlig at lave det her kompromis og sige, hvordan finder vi den bedste funktion her? I øvrigt synes jeg, det er ret fascinerende, at vi bare kan gå hjem og måle de der længder, der er, så de er helt til sosa. Alternativet til det her, det er sådan noget regelstyring, som vi alle sammen har siddet, måske lavet nogle regneark eller sådan noget, ikke? Hvor vi godt ved, at i princippet kunne vi sætte os op og så sige, at hvis blodprøvesvar af det her er mindre end, står der her, 0,5, og blodprøvesvar 2 er mindre end 1, eller blodprøvesvar 3 er mindre end 1,5, så diagnose 1, ellers diagnose 2. Og så kan I bare begynde at skrive dernede af, ikke? Altså spørgsmålet er, hvornår I bliver færdige, hvis I skal prøve at skrive journaldata og sådan noget. Det, der er fascinerende med det her, det er jo faktisk simpelt. Vi kan bare glemme at gøre det. Det kræver ikke en PhD-grad statistik. Problemet er, at det eksploderer i omfang og i noget, der er fuldstændig uoverskueligt, hvis datamængderne bare bliver en lille smule større end 2-3 attributfunktioner. Så det sidste sorte slide, hvor jeg lige laver sådan det sidste, jeg synes faktisk, de gør det meget godt. Det er okay, jeg er imponeret. Fordi så har jeg den aller sidste sprint herinde, O kommer på. Jeg har lavet en stueliste, så kan I bare gå hjem og gøre det. Så kan I bare gå hjem og sige, fedt nok, nu har jeg lavet maskinlæring, jeg gør bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det går jeg lige igennem lynhurtigt på 10 minutter. Så holder jeg tid, så må man starte lidt tid. Problemet med den her to-do-liste, det er bare, at det ikke er ligesom, når vi laver spaghetti bolognese derhjemme. Først så svitser vi løgn, og så putter vi kødet i, eller i hvilken rækkefølge nu gør det. Fordi her, der kan det godt være, at vi starter med problemformuleringen, og så går vi videre til løsningsmulighederne og ser vi, der er ikke de løsningsmuligheder, vi troede, vi går lige tilbage og redefinerer problemstillingen. Så er der nogle løsningsmuligheder, så indsamler vi lige relevante data. De var ikke lige som vi troede, når vi må prøve at redefinere løsningsmulighederne, og så videre og så videre. Så det her, det er bare sådan en kæmpe stor iterativ møde, hvor det, der er kunst i at være en dygtig maskinlærer, det er virkelig at kunne navigere i det her, sige, hvornår gør jeg hvad, for at få det resultat, jeg er interesseret i. Så problemformulering, det gælder alt, hvad I går og laver ude i jeres forretning, hvad enten I er i IT-branchen eller i sundhedssektoren, eller hvad I er. Før I kaster store ressourcer efter et eller andet projekt. Maskinlæringsprojekter er ikke sådan nogle 10-timers projekter. Det er større projekter, der koster penge. Enten I har ressourcer, eller fordi I skal have fat i nogen som os. Find nu ud af, hvorfor I gør det her. Hvad er det for et problem, I gerne vil have løst? Problemet her, som vi bruger i vores Lego-eksempel, det kunne være, hey, vi oplever, at der kommer flere og flere Lego-klodser tilbage fra vores kunder med reklamationer. Der er fejl på vores Lego-klodser. Det kan vi ikke leve med. Hvorfor kan vi ikke leve med det? Fordi vores reklamationsafdeling er belastet, og i øvrigt så er det rimelig dårligt for vores Lego-brand. Og bare lige som disclaimer, hvis Lego skulle sidde og streame med her, det har ikke noget med Lego at gøre det her. Okay? Så nu har vi lavet et problemformulering. Vi har fundet ud af, at det er faktisk ret vigtigt at få løst det her problem med de her dårlige Lego-klodser på en eller anden måde. Vi sætter os ned og designer en løsning på et stykke papir, hvordan kunne vi få det løst?
hvad nu hvis vi byggede et system, hvor når vi havde fået vores Lego-designer til at designe nye Lego-klodser, så puttede vi den Lego-klods ind i den her maskine, og så lavede vi maskinen om at sige, hey, tror du den her får problemer med reklamationer eller ej, baseret på historien? Det kunne godt være en løsning, ikke? Så en maskine, der lige tester Lego-klodser, før man overhovedet lavede prototypen eller satte den i produktion. Igen, det er lidt sødt, ikke? Fordi det er ikke særlig dyrt at bygge en Lego-klods, eller lige få den 3D-printet eller et eller andet. Også selvom den er meget mystisk i forhold til, hvad man har produceret tidligere. Men det, der jo er interessant, det er, at det er jo den samme type maskine, som man bruger ude i den farmaceutiske sektor, lægemiddelbranchen, når man skal teste nye kemiske formler for deres potentielle evne til at kunne gøre noget godt for os mennesker. Så har man jo råd til at begynde at syntetisere 500.000 forskellige stoffer, for så at prøve dem af. Så man er nødt til at bruge nogle af de her metodikker til det, men er tilbage til efter pausen. Så vi skal lege med Lego-klodser lige om lidt. Jeg håber, I glæder jer. Vi har taget med. I får nok ikke i hænderne selv, måske et par stykker af. Det vi har gjort, det er, nu leger jeg Lego, ikke? Så siger jeg, hey, jeg har en kæmpe database. Den ligger her. Det er databasen over alle mine Lego-klodser. Og hvis der er nogen af jer, der er Lego-freaks, altså hvad der ikke ligger af Lego-databaser ude på nettet om alle mulige obskure detaljer om Lego-klodser, det er altså ikke små ting. Vi har bygget et Lego-datasæt her, indeholdende data for 100 Lego-klodser, plus lidt ekstra. Det er punkt, der ligger her. Jeg tror faktisk, Bo har lagt den klar, så pas på, at det ikke er rodet op, ikke? Så lige om lidt, så hælder vi ud på et lille bord. Nogle af de data, det er attributterne. Vi har valgt lidt der. Der er et billede her. Så er der, hvilken farve har Lego-klodsen. Hvor mange sæt indgik den her Lego-klods i historisk, eller indgår i historisk. Hvilken form har den? Har den kasse eller kompleks? Er der kompasser her? Har den bøjelige led? Hvad er dimensionerne? Er den hård eller blød, som det her bildæk, der ligger her i midten af billedet? Og hvor meget vejer den? Og så en viden om, hvad var vores reklamationsrate på den specifikke Lego-klods, som vi har i vores datasæt. Gik den i stykker, eller gik den ikke i stykker? Og nu har vi ikke reklamationstal i Lego. Så hvad gør vi? Vi sætter selvfølgelig Jakob. Vores gode ven Jakob, han har været alle Lego-klodser igennem for at undersøge, om han kunne ødelægge dem, eller ikke kunne ødelægge dem. Så vi har labelet, vi har allerede klassificeret de her 100 historiske Lego-klodser, så vi ved, kunne de holde til mosten, eller kunne de ikke holde til mosten. Det er sgu da smart. Fordi så kan vi jo tage nogle nye Lego-klodser ind i vores maskine, og så kan vi spørge dem, hey, kan Jakob ødelægge dem, eller kan han ikke ødelægge dem? Hvad synes du selv, maskine? Kommer vi til at gøre. Det kommer til at blive slemt, ikke? Fordi der vil være Lego-klodser, der går i stykker senere. Klargøring af data. Ej, jeg bliver lige nødt til at knytte en kommentar til tre her. Det her step i den rigtige verden kan sagtens tage 60-80% af hele tiden i et maskinlæringsprojekt. Fordi det her er jo ikke bare lige et datasæt. Altså hvis det er journaldata, der skal hentes ud sammen med nogle data fra det patientadministrative system og det privatpraktiserende læge og skal kobles sammen med nogle spørgeskemaer, kramdata, kostrygning, alkohol, motion. Altså, så har vi et kæmpestort projekt i sig selv der, ikke? Når man så har fået samlet alle de her data sammen og lagt dem pænt til rette og fået dem masseret og kælet for og gjort dem klar, så er der lige den sidste detalje, det er, at ja, en ting er, at de er klar til at blive puttet ind i et regneark, eller klar til at blive puttet ind i et business intelligence værktøj, men det betyder ikke, at de er klar til at blive puttet ind som mad til sådan en maskine. Så der er faktisk nogle ting, som man også skal være sådan en lille smule multikunstner og autodidakt for at finde ud af, hvad gør man så? Fordi i det her tilfælde, hvor vi er interesseret i, kan den her klods gå i stykker eller ej, der må vi godt tænke selv og lære maskinen noget af det, vi ved. Og det vi tænkte var, okay, hvis en Lego-klods er lang og tynd, så kunne det da godt være en indikator for, at den måske ville gå i stykker, hvis vi virkelig øvede voldet på den. Så vi har lavet en variabel mere herude til højre, der hedder et længdeindeks. Og længdeindekset er faktisk bare den længste led på Lego-klods, divideret med den korteste led. Så jo længere og større det der tal er, jo mere langtrukken er den her Lego-klods. Og jo mindre det her tal er, jo mere lille og kompakt er det. Og så har vi også haft sådan en teori om, det kunne da godt være, at massefylden eller vægtfylden af den her Lego-klods havde en eller anden betydning. Vi tænkte, hvis den nu er en meget, meget lille massefylde, så må den også være mere skrøbelig. Så vi har beregnet et par ekstra kolonner ud fra grunddata, som vi tror er interessant. Hernede har vi lavet noget, der hedder en diskretisering.
Det vil jeg ikke fortælle dig. Det handler bare om, at i stedet for at man har højde og bredde og dybde stående på den måde, så kan det give mening, at man i stedet for bare siger, om højden er den kort, mellem eller lang, og om bredden er den kort, mellem eller lang. Det er også en kunst at lave den her type datamanipulation, og det er helt afgørende. Og datamanipulation i Lego-klods-eksemplet her er ufattelig simpel. Men i den virkelige verden, hvor vi har på fem, der kører rundt i Silicon Valley og indsamler overvågningsvideoer, der skal den jo konvertere billeder af folk, som gør et eller andet, til noget, der kan puttes ind i en maskinlæring. Så man begynder at analysere de her billeder, man spotter, hvor er hovedet henne, hvor er armen er henne, hvor er fingrene henne. Og så begynder man at tracke det, og så konverterer man det til nogle tal. Og her, uden jeg overhovedet kan forklare, hvad der foregår her, men det jeg forklarer, det er, at den mand, der står og gør sådan her, i en eller anden 2 minutters video, det bliver konverteret til 5 tal i det her rum. Så den video er konverteret til 5 tal, og så bliver det pludselig meget, meget nemt at putte ham ind i en maskinlæringsalgoritme. Det der, det kunne være en PhD-afhandling værdig. Det er ikke noget, man bare lige sætter sig ned og gør. Det er den mest travle streg, jeg har i dag. Den mest tekniske. Og der er kun 2-3 stregstræk. Så teknisk metodevalg. Hvad er det for et svar, vi gerne vil have? For lige nu så vil vi gerne vide, om det er stykker eller om det ikke stykker. Så klassifikation. Hvad er det for nogle attributter, vi gerne vil anvende til vores Lego-klods? Selvom vi har 7.000 attributter, så må vi godt tænke os lidt om at sige, det er nok ligegyldigt, hvilken farve Lego-klodsen har. Vi smider den ud. Så vi må godt rense lidt op i det, og så lave dem, som vi tror er interessante. Modeltypen. Hvad er det for en model, vi skal vælge? Er den ene eller den anden, vi skal prøve af til en start og blive klogere på? Og i øvrigt, når vi så skal begynde at arbejde med de her modeller, hvordan finder vi så ud af, hvor gode de er? Hvordan måler vi afstanden fra den model, vi har valgt, og så ud til de datapunkter, vi har? Ja, det er jo meget nemt, hvis jeg har koordinater på et landkort, ikke? Så er det jo bare, hey, tag en lineal og måle afstanden. Men nu, hvis jeg har en farve ud af den ene akse, så har jeg en højde ud af den anden akse, og så har jeg noget helt tredje op af den tredje akse. Hvordan måler jeg sådan en afstand? Det skal man tage hensyn til. Så skal jeg også på en eller anden måde tage hensyn til, hvordan finder jeg en model, som er tilpas simpel. Fordi hvis jeg har rigtig mange af de her attributter, så kan jeg godt lave en model, der er så kompleks, at den kan beskrive hvad som helst, stort set. Men den her model, der kan beskrive hvad som helst, det er den grønne linje her. Den er desværre så dygtig til at beskrive historikken, at I godt se, hvis der kommer en ny rød og en grøn blend der, så vil den sandsynligvis ikke ramme rigtigt på det. Så den der kunst at finde ud af, hvordan straffer vi den her optimering, vi nu laver, for at den her model ikke skal blive for kompleks, er en kunst i sig selv. Og så endelig til sidst, så skal vi finde ud af, hvordan løser vi så problemet? Skal vi prøve analytisk at sætte en masse ligninger op og så sige, hey, hvad er løsningen, ligesom inde i GeoGebra, eller hvad man nu bruger ude i gymnasiet i dag? Eller skal vi lave en løsningsmetode, hvor man bare finder en løsning, som er rigtig, rigtig dårlig til en start, og så prøver man at ændre en lille smule på nogle parametre, så ser man, er det blevet bedre? Ja, det blev bedre, så prøver man lidt mere, er det blevet bedre? Ja, så prøver man lidt mere. Ej, nu blev det dårligere, så prøver jeg noget andet. Og det er sådan en iterativ proces her. Så det er bare det, jeg skal gå hjem og gøre. Ikke så nemt, det er svært med. Så er man også nødt til at adressere det problem, jeg omtalte lige før. Og det er, at vi kender jo ikke fremtiden lige nu, vel? Der er jo ikke nogen iPhone 7 endnu, eller nogen forbrugsdata for iPhone 7. Det eneste, vi har, det er iPhone 6 og 6S, hvis vi er på, som vi har en masse data om. Så hvordan sikrer vi os, at vores model både er god til at beskrive fortiden, og er god til at beskrive det, vi tror er fremtiden? Det gør man på den her sindrige måde, at man siger, at nu tager vi alle de historiske data, vi har, og så tager vi nogen væk, og så glemmer vi dem. Så bygger vi en model på de data, der er tilbage. Og når vi har fundet den bedste model der, så tester vi på de data, vi har taget til side, og ser, hvor god en model har vi fundet. Og så leger vi de data, vi har taget til side. Det er virkelig en repræsentativ for alle de nye data, som måtte komme ind. Problemet med det her, det er, at vi kunne være ufattelig uheldige. Vi kunne være ufattelig uheldige at dele vores datasæt op, så vi tilfældigvis bare ramte en helt fantastisk model, der bare lige passede med historik og passede med det her testdatasæt, og vi ville aldrig opdage det. Så derfor så er vi også nødt til at gøre den her lille øvelse, der hedder sådan en krydsvalidering, hvor vi siger, nu prøver vi lige at dele det her datasæt op på forskellige måder. Så træner vi først en model på den her del af datasættet, og tester den på den del, og så gør vi sådan og sådan og sådan og sådan. Og på den måde kan man få et estimat af, hvor god er ens model egentlig til at forudsige forskellige scenarier.
Og så håber vi så, at den model, og den optimerede model, den kan forudsige iPhone 7, eller brugen af iPhone 7, eller nye patienter, der kommer ind med nye symptomer eller nye sygdomme. Og til allersidst her, så slutter det jo ikke, fordi det kan modeller ikke. Modeller kan ikke forudsige fremtiden. Så vi er nødt til hele tiden at blive ved med at træne den her maskine. Her har vi, i det her eksempel har vi bygget en maskine, som har lært den forskel på hunde og katte. En rigtig, rigtig smart maskine. Nu er Google Image Search-agtigt, ikke? Nu går der lidt tid, så kommer der 18 nye billeder ind i maskinen, hvor maskinen bliver bedt, hey, maskinen, er det her en hund eller en kat? Og maskinen siger, hey, hund. Og her siger maskinen, hey, kat. Og så er der bare 6 herinde, hvor det maskinen melder tilbage og siger, det ved jeg ikke. Pas, 50-50, nogen skal hjælpe mig. Og de nogen, der skal hjælpe maskinen, er så enten nogle ekstra data, man finder et eller andet sted, hvad en hundekendel eller en kattekendel, der har nogle flere katte-hundebilleder, og som har styr på, om det er en hund eller en kat, hvad ved jeg. Det kan også være, at der sidder, at jeg bliver bedt om at sige, hey Thomas, er det her en hund eller en kat? Så det kan godt være, at vi selv interaktivt, aktivt læringsmæssigt bliver nødt til at træne hund, eller ikke træne hund, men træne maskinen. Og sige, ja, det der, det, det første, det er en kat, og det der, det er en hund, og det, ja, det er ikke nogen af det ene. Det der, det er en hund, og det der, det er en kat forklædt som en hund, og det der, det er en hund. Så er maskinen blevet klogere, og endnu mere beredt på, hvad der må komme fremover. Men vi kan stadig ikke være sikre på, at der ikke kommer nogle nye hunde og kattebilleder, som maskinen skal have hjælp til at tage stilling til. Så min tid er ved at være færdig nu, og lige om lidt, så går vi over til det store Will It Break Lego Show, hvor Bo, han vil prøve at sige, hvordan gør vi så det her i praksis. Så jeg håber, I indtil videre har nydt det, og så vil jeg give ordet til Bo til sommer. Smide alle Lego-klodserne ud på det her bord her, så kan I se. Okay. Jeg har sådan nogle streger på gulvet, meget smart. Og det her Lego, det er så en live demo, og det er enormt spændt på, fordi jeg har set rigtig mange live demos, og det er cirka 50-50, om det går godt. Nu får vi se. Så her har jeg alle de her Lego-klodser, som vi har leget med. Og I kan se dem derop, og I kan have en bunke her, og her har jeg alle de her. Det her bunke her, som Jacob Ebert sender til at brække nogle mange til. Og her har jeg en anden bunke. Det er så den bunke af klodser, som Jacob rent faktisk kan brække, og det er jo selvfølgelig Thomas' private stash, det her. Så det har ikke været kønt. Men altså, I kan se dem deroppe, og alle dem der med blå klatter på, det var så dem, som Jacob er i stand til at brække. Det jeg nu vil gøre, det er, at jeg vil tage igennem hele turen her, for hvordan vi laver en machine learning model, som på baggrund af de features, som beskriver de her klodser, kan gå hen og sige, kan den her klods brække, eller kan den ikke brække i sidste ende. Okay? Så vi har nogle træningsdata her, hvor vi ved, om de kan brække, eller ikke kan brække, eller om hjernen kan brække dem, eller ikke kan brække dem. Og vi vil så om lidt, det er så de klodser, der ligger i plastikposen lige nu, så vil vi så begynde at prædiktere, om de klodserne også kan brækkes. Så før vi overhovedet begynder at sætte den i produktion og tester dem, men bare sidder med designer og specifikationerne for dem, så vil vi gerne kunne sige, at de her klodser brækkes eller ikke brækkes. Så jeg bruger, til at hjælpe mig her, der bruger jeg tool. Vekka hedder det. Det er fra Machine Learning-gruppen i University of Aikato. New Zealand. Det er et rigtig godt tool, og det er gratis. I kan gå til deres site og downloade det, og det er nogenlunde intuitivt. Så det er et godt sted at starte. Det har en helt stor bunke af machine learning algoritmer,
Og så har jeg også nogle nogenlunde fornuftige visualiseringstools. Det første jeg vil gøre, det er selvfølgelig at åbne min datamaskine med de her klodser, så jeg kan finde dem. De originale data. Så her står jeg med de originale data, og vi kan lige se, hvordan de ser ud. Ikke? Vi har 100 klodser, så jeg har 100 rækker ned ad her. Og ud af her, ud af sådan en række her, har jeg alle de features, som vi nu har målt på. Ude i enden her, har vi så også det label data i det her tilfælde. Det er den, vi bruger til at lære fra. Der har vi jo så information om Jakob nu kan brække den her slås, eller om han ikke kan brække den her slås. Og det første, man kan gøre, hvis man er i stand til det, hvis det er overskueligt nok, det er, at man kan begynde at kigge på de her forskellige features, som vi har med at gøre. For ligesom at lære dataen, det er altid godt at lære sin data igen, før man begynder på noget. Men det er en hel masse. Så hvis vi kigger på den her feature hernede, så er det den, vi forsøger at sige et eller andet om. Det er jo noget om, vil en klodse brække, eller vil den ikke brække. Sådan en blå blok her, den siger lidt om, hvor mange af de her klodser var Jakob i stand til at brække, og der er 36 af dem, og der er 64 af de andre klodser, som han ikke kan brække. Så det er det, vi gerne vil sige et eller andet om. Og til det bruger vi alle de andre features. Okay? Når vi overvejer i hvert fald at bruge alle de andre features. Her har vi en hel bunke af forskellige typer af features. Her nede i bunden der har vi højden, bredden, dybden, og så de her ekstra to her, som vi har konstrueret selv, længdeindekset og densiteten. Det er nogle kontinuerlige features, som vi kan bruge. De ser ikke særlig kontinuerligt ud her, fordi det er en detalje i visualiseringen, som gør, at de bliver diskrimineret. Men i virkeligheden er de kontinuerlige. For eksempel kan vi sige, kan vi kigge på den her søjle her, så kan vi se, at den, der står 12 over, der er helt blå. Og, eller lad os kigge på den her dybdeindekset, som kom frem med. Det vi kan se her, det er, at hvis vi har en dybde på 9,4 et eller andet, og op til 11,7, så hvis klodsen har den dybde, så er der overvejende blot i den her søjle her, så med den dybde, hvis vi kun skal bruge den feature her, så vil jeg sige, det er nok sandsynligt, at den her klods vil brække. Og det er jo meget rimeligt, ikke? Altså det er sådan en med en dybde, men ikke ret meget bredde og højde. Det er sådan en lang djævel her. Så det var de kontinuerlige features. Så har vi også en masse diskrete features, som er det, vi har heroppe. Okay? Og der er i virkeligheden to typer af diskrete features. Der er nogle kategoriske features, og så er der nogle originale features. Forskellen mellem kategoriske features og originale features, det er, at de kategoriske features, der er der ikke sådan et eller andet implicit mål, som vi kan bruge til at ordne. Altså for eksempel sådan noget som form eller farven herovre. Ikke? Der er forskellige farver, der er rød, der er grøn, der er blå, men hvad er ordningen af dem? Altså kommer rød før blå, kommer den før grøn, eller hvad? Det giver jo ikke rigtig mening at ordne det, når man begynder at snakke om RGB-værdier eller sådan noget. Men altså se som farver, så giver det ikke mening at ordne det. Hvorimod sådan en feature som den her, hvor mange sæt indgår du i? Og i selv indgår den her byggeklods lige, ikke? Det kan vi jo ordne, ikke? Fordi vi kan sige, at hvis byggeklodsen kun indgår i ét sæt, så indgår den i færre sæt, end hvis en klods, som indgår i 10 sæt, som igen indgår i færre sæt, end klodser, der indgår i 500 sæt. Ja? Det er en ordinal feature, så vi har forskellige typer af diskrete features herovre, og de kontinuerlige features. Så det første jeg gør, når jeg ser sådan nogle data, det er, at der er nogle ting, der bare springer lige ud i øjnene på mig, simpelthen. Med det samme. Og det er, at jeg kigger
Jeg kigger på sådan en feature her, som for eksempel i det Lego-element i det. Der er en i hver enkelt søjle her, ikke? Og i det er bare nogle numre, Lego har givet de her klodser, som kendetegner. Og lige så snart vi begynder at producere en ny klods, eller Lego begynder at producere en ny klods, jamen så får den en ny idé. Så de her idéer, de er ikke overhovedet repræsentative for, hvad det er, vi vil se i fremtiden. Uden med det. Det samme, her har vi også en idé, der har Vækka forsøgt at være lidt smartere, end de er. Den troede, det var en kunstner feature her. Så, men i virkeligheden, så er det bare et tal, vi har givet den kunstigt fra 1 og op til 100. Det er også bare en idé. Det vil ikke være repræsentativt på fremtiden, uden med det også. Det næste, der sådan lige gør ondt i hovedet på mig, det er, det er et legetøjseksempel her. Vi har kun 100 eksempler, og alle de her features her, det ser godt nok komplekst ud. Hvis vi skal have en parameter på hver feature, eller hver kombination af features, så ender vi op med rigtig, rigtig, rigtig mange parametre, som Og det er jo recepten mange gange for at overfitte. Altså simpelthen, vi får en model, der fitter træningsdataen rigtig, rigtig godt, men testdataen langt fra så godt. Okay? Det var et af de sidste eksempler, som Thomas viste med den der snørklede decision boundary, der var i forhold til en, der var mere. Så det. Der, hvor man tit kan tage valg og reducere dimensionaliteten af ens problem, det er, at man begynder at kigge på specielt de diskrete features. Og en ting, man kan gøre med de originale, det er, at man begynder at binde dem lidt sammen og diskretisere dem i lidt mere over bins eller bunker, eller man skal kalde dem. Ikke? Så det kan godt være, at i stedet for så mange bins her, så vil jeg nøjes med 3 eller 4 eller 5 bins. Og en anden ting, der heller ikke er så heldig her, det er, at de alle sammen, de fleste ens cases, de ligger i den ene bin. Ja. Det bliver godt ligesom delt ud, sådan så at de forskellige værdier giver nogle forskellige karakteristikker, eller giver nogle, der for eksempel på den side er det overvejende røde eller klodser, der ikke kan brækkes, og på den side er det overvejende blå eller den stil. Så den måde, man kan klare det lille problem ved de originale features, det er, at man siger, de er originale, så jeg kan bare sortere. Og så siger jeg bare, fordi i det her tilfælde skal være 5 bits, for 20, eller jeg kan så tage de 20 første, dem med de mindste værdier, dem smider jeg i 1 bit, de 20 næste med i næste bit, og så videre, og så ser jeg, hvad grænserne er derinde. En anden ting, jeg kan gøre, det er med de kategoriske variabler. Altså, her der kan se for eksempel farven. Ikke? Der er en her, der er, skal se, den siger, hvad farven er. Og vi skal gå over, det skal der. Kom så. Sandrød. Der er en sandrød her. Og lad os nu forestille os, at jeg kun brugte farven til at sige lidt om jeg tror, at den her klods kan brækkes. Okay? Hvis jeg gør det, jamen så har jeg en rød, så 100% sikkert vil jeg sige, den kan ikke brækkes, fordi alt hvad jeg har set, det er rødt. Så jeg er lige generaliseret på baggrund af et eksempel. Det er der ikke noget problem i, når man går og diskuterer med folk, der ikke rigtig ved, hvad man snakker om, så kan man sagtens generalisere fra et eksempel. Det går mange gange godt. Men altså, i machine learning, så er det absolut forbudt. Det må man ikke. Og der er forskellige teknikker til at undgå det. Smoothing, eller der er teknikker, hvor det automatisk er indlejret i, at man undgår den slags ting. Det tager lang tid at forklare, hvordan det hænger sammen. Men det er virkelig meget, meget simpelt. Men der er en anden simpel måde, man kan klare det her lille problem. Og det er jo de features ud. Jeg vil ikke anbefale normalt, men altså nu vil jeg gøre det for den her demonstration. Så jeg hiver sådan en farve ud, jeg hiver klodsnavnet ud, og så har jeg en tekstuel beskrivelse af dimensionerne her.
Jamen, det er også fint. Så jeg har lidt af de her features ud. Så er der den sidste ting, og det er de her kontinuerlige features her. Og igen, som jeg startede at sige, det er ikke så godt, når det hele ligger i en side. Alt massen af det, vi har set, det ligger i en side. Mange af de her machine learning metoder, ikke alle, men mange af dem, de er sådan lidt afhængige, at der er nogle implicite antagelser om, at ens data er normalt fordelt. Mange gange. Eller bare nogenlunde normalt fordelt. Så det vil sige, at de fleste de ligger i sådan et middel, og så spreder det sig hele i sådan en klokkeform. Og der er et trick, hvis der er noget, der ser grimt ud, som det gør her, der er et trick, man altid skal bruge, og som virker 90-95% af gangen. Tag det over i. Gør det. Og det er det, jeg så har gjort. Så jeg har gjort nogle forskellige tricks. Jeg har givet nogle af ID'erne ud, jeg ikke kunne bruge, og postnavnen her, og diskrediseret lidt, og så er jeg logtransformeret din kontinuerlige feature. Så det er så det, jeg gjorde i et andet datasæt her, så det duer jeg lige ind. Det er det, jeg kalder for et featurized datasæt. Og der glemte jeg lige at tage dem ud. Det var dem, jeg har taget ud nogle gange. Så nu kan jeg prøve at visualisere dem. Ja. Nu begynder det at se lidt pænere ud, det hele. Ja. Så her, der kan vi se det antal af sæt. Ja. Der har vi fem bins nu. Desværre er det ikke ordnet, det er sådan igen en lille IoT i væk her, men den måde jeg lader dataen ind i væk her, ikke? Altså den her, det er de Lego-klodser, som indgår i 29-50 sæt. Her har vi så den her søjle med over 147 sæt, og derude der har jeg den, der indgår fra 1 til 4, så jeg kan ikke regne med ordningen her. Men det vi kan se, det er for eksempel her, at hvis det er, at en klods indgår i mere end 147 sæt, så er der en overvejende sandsynlighed for, at den ikke er brændt. Ja? Og det kan man altså sige, hvad er det for nogle klodser, der indgår i sådan nogle sætter? Ikke? Det er jo de her gode gamle firkantede klodser, små klodser her, som jo nærmest er unedbrydelige. Så det giver mening hele, og hvis vi begynder at kigge ned på de kontinuerlige variable, så begynder det hele at se sådan dejligt normalt for det ud, ikke? Altså det her log-længdeindekset, og log-vægten, det kan næsten ikke blive bedre. Ja. Nu har jeg masseret mine data lidt. Det er ikke alle machine learning-algoritmer, der er afhængige af det. Der er nogen, der kan gøre mange af de her ting af sig selv. Man skal bare vide, hvor meget det gør af sig selv, før man er afhængig af det. Ikke? Så hvis man vil være sikker, så kan man jo altid gøre det her. Og det har jeg så gjort nu. Og der var lige en detalje mere, som jeg lige vil gøre det, eller vil gøre det her. Hvis vi ser på de diskrete, nej, de kontinuerlige variable, så har vi nogen, der spænder over et stort interval, og nogen, der spænder over et mindre interval. Og det kan godt give problemer, fordi der er nogle metoder, som ikke tager højde for det igen. Og for de metoder, der er dem, der spænder over et højt interval, eller et stort interval, de kan godt gå hen og dominere de variable, som spænder over et lille interval. Så en god ting, det er at standardisere tingene, så de stort set er på samme skala. Ja? Så der er tonsvis af metoder til at gøre det også. En af dem, jeg vil gøre ved det, det er sådan en standardisering eller normalisering her. Og jeg kan få en fornemmelse af, hvor mange metoder der er. Det her er en normalisering, så vi normaliserer til et interval fra 0 til 1. Så det er man lige på dem alle sammen. Og hvis I kan se akserne her, jeg ved ikke, hvor tydeligt de er. Men altså, de går fra 0 til 1 for alle de diskrete variable. Kontinuerlige variable. Så nu er jeg klar til min machine learning. Nu er jeg klar. Nu synes jeg, at mine data er gode. Og I kan se, at der er allerede gået ret meget i tid ikke? Med at gå og massere de her data. Så det er en lang proces. Nu kan jeg klassificere. Og det første, jeg kan gøre, det er, at jeg kan gå hen og være en lille smule dumsmart. Så jeg kan sige, at
der var 64% af dem, som Jakob han ikke kan brække, og så er der 36% han ikke kan brække. Han kan brække det. Så hvis jeg skal være korrekt i de fleste tilfælde af gangene i fremtiden, så siger det bare, han kan ikke brække det. Så det vil give mig 4% eller 64% akkurat. Og jeg ved ikke, kan I se det selv, der står her? Godt. Fordi grunden til, at jeg tog den her, det er selvfølgelig noget, det er jo et eksempel, jeg bruger som stråmand. Det skulle vi jo gerne kunne gøre bedre. Og det var en af grundene. Den anden grund, det var også, at jeg lige gør jer familiær med den her confusion matrix, eller det ud på dansk, der er det forvirringsmatrix. Det lyder bare forkert. Så jeg siger confusion matrix. Så det vi kan se nede her, det er den vej nede her. Det er, hvad er den reelle værdi? Hvad er det rigtige, den rigtige klassifikation? Altså det vi har målt. A står for ja, den kan brækkes. B står for nej, den kan ikke brækkes. Og ud af her, der er det så den prædikterede værdi. Så A, vi prædikterer, at den kan brækkes. B, vi prædikterer, at den ikke kan brækkes. Og som jeg sagde, at det kan brækkes. Og jeg røvede, at det ikke brækkes. Ja. Så det vi får her for alle dem, der kunne brækkes, det er, vi får en masse, hvis det at brække også, det er positivt. Så får vi en masse falsk negativ her, fordi vi siger, at den kan ikke brækkes. Til gengæld, så er vi fantastisk hernede i det negative. Vi har alt er korrekt, men vi har ingen falsk positiv. Så der er ikke, altså, vi ikke kommer til at sige, at der er nogen af de her klodser, som ikke kan brækkes, som kan brækkes. Så det var da en nogenlunde stråmand. Men vi har jo ikke brugt noget af den information, vi har. Vi har ikke brugt nogen af alle features, vi har målt på. Og det er jo selvfølgelig det, vi skal gøre. Så det vi gør, det er, at vi kigger på, vi tager en eller anden machine learning metode, som kan gøre det. Og en af mine go-to metoder, som hvis jeg bare skal lave noget hurtigt, det er logistisk regression for klassifikation. Og I skal ikke være forvirret over, den hedder logistisk regression, og så er det en klassifikationsmetode. Det er bare sådan en ting, man skal vide. Ja. Og så det er ikke en regression, men en klassifikation. Men så, der har vi logistisk regression. Hvad det i virkeligheden gør, det er, at den tager alle de her features. Og så siger den, det er nogle variable, jeg har, den kan jeg vægte på en bestemt måde. Og alt efter, hvad de vægte er, så er der nogle features, der betyder mere end andre. Og når vi lægger alle de her tal sammen, så får vi et tal ud af det. Og det tal beskriver, det er sandsynligheden for den ene klasse, altså at vi kan brække klodsen, divideret med sandsynligheden for, at vi ikke kan brække klodsen. Og så tager vi lige et logaritme til det. Så hvis det giver et tal, der er større end 0, så kan klodsen brækkes. Hvis det giver et tal, der er mindre end 0, så kan den ikke brækkes. Og hvis det giver 0, så ved vi bare. Og jo længere væk det er fra 0, jo mere sikre er det. Okay. Så nu kan vi så... der er lige så en anden detalje her, som vi lige skal have styr på. Fordi den her logistiske regressionsmodel, den kan jeg fortælle, den fitter data. Vi fitter modellen til de her data, som vi måler på. Ikke? Og hvis det er det eneste, vi gør, så kan vi lave sådan en model uvilkårlig god. Eller vilkårlig god, eller hvad det nu hedder. Ikke? Så god, som vi ønsker. Vi har simpelthen bare taget så mange parametre med, som vi overhovedet kan drømme om. Vi kunne tage en parameter for hver enkelt datacase, som siger ja eller nej. Og så er vi perfekt klassifikation på vores træningsdata. Det kan vi gøre. Men vi kan også sige, vi begrænser antallet af parametre og siger, eller vi har sådan en regulariseringsterm, hedder det, som siger, nu putter vi en straf på dig for at lave en kompleks model. Så jo flere parametre du tager med, jo større bliver den her straf. Så på den ene side, så fitter vi modellen til data, på den anden side, og gør det mere og mere komplekst. På den anden side, så siger vi, at vi straffer dig for din kompleksitet.
Så det bliver sådan en trade-off, og den parameter, der bestemmer den trade-off, det er, så den, det er sådan en parameter her, som man kan lege lidt med. Nu er det jo tv-købt af det her, så jeg har leget lidt med noget cost validation. Og jeg har fundet ud af, at en værdi af 0,01 er en god ting at bruge. Så nu kan vi starte det, og nu får vi klassifikationsmatrisen ud af det. Så nu har jeg lært nogle parametre, eller lært modellen. Og det vi kan se, det er jo, at vi er blevet rigtig, rigtig meget bedre til at prædiktere, om hvorvidt en klods kan brækkes eller ikke kan brækkes. Altså vi fik flyttet 28 af de her misklassifikationer over og er rigtige. Så vi har vundet noget på myngerne. Vi har dog tabt lidt på karusellerne. Ikke? Så nogle af de her, som vi før brækket sagde, at de kan ikke, at dem, som ikke kan brækkes, dem har vi sagt, de kan ikke brækkes. Der er nogle af dem, der så har gået heller på en fast bonusside. Men fra at have 34% klassifikation, eller 36%, tror jeg det var, klassifikationsfejl før, så er vi nu nede på 17%. Det var ret godt. Det var så på de her træningsdata. Nu er det jo selvfølgelig interessant, hvad vi kan gøre i fremtiden. Ikke? Og så skubber jeg lige den her til side. Det er så fremtiden. Det er de her klodser, som ikke er blevet brugt til at træne med. Og de blå klatter her er ikke, hvad Jakob han har brækket. Det er, hvad jeg tror, Jakob han kan brække. Det er ikke heller ikke, hvad algoritmen siger, at Jakob han kan brække. Det er kun, hvad jeg tror, han kan brække. Okay? Så nu låter jeg så det datasæt ind. Det har jeg selvfølgelig lagt i et andet format. Sådan her. Og så skal vi lige se, vi vil gerne have, nu vil vi godt have prædiktionerne ud af jeres over lige noget af det her, så vi stabiliserer det for mig. Så nu starter vi prædiktionen her. Og hvad kan vi se? Det der er den her kolonne på, eller den her kolonne her, det er sandsynligheden for, om algoritmen tror, at Jakob kan brække den, eller ikke kan brække den. Og herover er det sandsynligheden for, at den tror, at Jakob... Her er det sandsynligheden for, at Jakob kan brække den. Her er det sandsynligheden for, at han ikke kan brække den. Så algoritmen siger i virkeligheden kun, at klods nummer 8, det er så 108, det er så den herover, kan brækkes. Og klods nummer 116, den her, den er meget lang, kan brækkes. Og det er vi jo egentlig rigtig enige i. Ja. Men vi har altså fire klassifikationsregninger i forhold til, hvad jeg tror. Så det vi nu kan sige, det er, hvad skal vi gøre? Vi skal selvfølgelig have trænet noget. Vi skal have nogle eksempler ind og have gjort det her algoritme lidt bedre. Hvorfor nogle eksempler skal vi tage? Fordi vi kan godt tage alle eksemplerne ind. Men lad os nu sige, at det vil koste os meget at tage sådan et eksempel ind. Det er dyrt at producere en af de her, den første klods. Ikke? Så vi vil gerne sige noget, før vi overhovedet har produceret klodsen. Eller i hvert fald bare har produceret en. Ja, og ikke dem alle sammen. Og det vi også kan sige, så vi vil gerne have taget nogle enkelte klodser ud, eller Lego-ting ud, som giver os mest mulig information, altså vi tror giver os mest mulig information. En af de klodser, som jeg vil tage ud, det var nok en af de tre her, fordi det er et helt nyt banebrydende koncept. Her er der klodser, der har arme, der kan bevæge sig, og ben, der kan bevæge sig. Ikke? Det har jeg aldrig set før. Det er simpelthen nytænkning. Så det er sådan en... Det er de klodser, som jeg siger, at jeg brækker. Okay. Så det... Ups. Så det er så en af de klodser her, jeg siger, at den vil jeg godt tage ud og kigge lidt nærmere på. Okay. Og hvad jeg ellers ville gøre, det var at sige, okay, jeg tager lige også dem ud, som algoritmen egentlig er lidt usikker. Hvor der er lidt sandsynligheder i begge lejre. Og der er jo, jeg skal sige, tieren her, er der noget usandsynlighed på. Så det her dims her. Lad os se, hvad det er. Det er sådan en motor her.
kan brænde den. Så algoritmen siger nej til begge to, indtil videre. Jeg siger ja til den her, nej til den her. Og nu vil jeg så lade ham brænde den skide. Undskyld, Tom. Sådan er motor først. Er det ikke motor? Jo, det er en motor. Hell no. Den kan ikke brække. Og en politibetjent kan brække ham. Jeg tror, jeg skal ordentligt gøre. Yes. Okay. Så ham her, Jack Stone, politibetjent, ham kan du brække? Ja. Okay. Yes. Og gearboxen der, kan det ikke være. Okay. Vi skal save. Sådan. Så det jeg nu gør, det er, at jeg lægger de her ekstra cases ind i min træningsdatasæt. Og krydser fingre. Alt muligt simpelthen. Jeg lægger dem ind sammen med mit oprindelige træningssæt. Altså sammen med de her og ikke de andre. Men jeg har lagt de ekstra to ind, og det var det, jeg gjorde i det datasæt der. Så nu skal jeg lige have loadet den nye fil ind. Der er den her, som vi er inde på. Og så kan vi jo så begynde at se på klassifikationen. Og nu står jeg og ryster i bukserne. Så nu gør vi det så. Go. Hvad får vi ud af det? Ja. Okay, godt. Så det kan jeg se, vi har ikke ødelagt noget. Altså alle dem, der ikke kunne klassificeres, eller som vi sagde, ikke kunne brækkes, og som jeg formodede ikke kunne brækkes, de kan ikke brækkes, og vi vil bibeholde de to, som kunne brækkes. Men det vi kan se, det er, at nu er der kommet ekstra med her. Ja. Så nu er faktisk kun en af dem, det er så Stien her, som er uforklarlige årsager, ikke kan blive prædikteret, eller den kan blive prædikteret. Algoritmen kan ikke prædiktere, at den kan arbejde. Jeg vil sige, at det kan jeg sikkert godt. Men altså, det er hvad modellen kan. Så vi har gået kun 1 ud af 20 fejl, og vi kan også gå tilbage for at se om, i forhold til vores træningssæt, om vi har ødelagt et eller andet. Det skulle vi helst heller ikke. Jeg prøver lige med cross confusion matrisen. Så hvad var det? Vi havde 17% fejl før. Så nu har vi 14% fejl. Ja. Så det hele bliver bedre, og det bliver bedre, og det bliver bedre. Det er jo kun på baggrund af, der var to klodser, som Jacob fik lov til at ødelægge, eller forsøge at ødelægge, og vi fik rettet op på meget mere end to klodser. Det var noget. Det var demonstrationen, ja. Det er fint lykke. Tak skal du have, Bo. Så er der pause. Vi er en lille smule forsinket, så vi starter igen 5 minutter over. Der er te, kaffe og kage her oppe bagved, og der står også noget vand, I er velkommen til at tage hernede. Og i øvrigt så er det tydeligt, velkommen til at tage fat i mig og Bo og Jacob alle, og så andre fra Inversion, hvis I har nogle spændende spørgsmål eller noget, I vil snakke om. Tak for nu. Ja, velkommen tilbage fra pausen. Håber, I synes, det var gode kager, og der var gode kaffe og kop te. Vi går nu videre til sidste halvdel af dagens program, som så handler om det, som måske for mange af jer er mere interessant. Det er så at sige, hvad er det så, man kan bruge maskinlæring til i et sundhedsperspektiv eller i en sundhedsmæssig kontekst. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil for det første fortælle lidt om, hvad vores egne perspektiver er på sundhedssektoren. Så vil jeg give nogle eksempler fra rundt omkring i verden på, hvordan man anvender maskinlæring i en sundhedsmæssig kontekst. Så vil Christian Bang, min kollega, bruge et kvarters tid på at fortælle om hans erfaringer med at anvende maskinlæring på
data i New South Wales i Australien for test tid. Og så vil vi afrunde dagen med, at jeg kunne se et kvarters tid og give jer gode råd med jer. Så velkommen tilbage. Maskinlæring i sundhedssektoren. Sundhedssektoren i Danmark, som jeg indledte med at sige, er befolket af fantastiske data. Fantastiske data af god kvalitet, og det hele bundet sammen med vores unikke CPR-nummer. Som datanørder hos Inversion, og i samarbejde med vores forskellige kunder og partnere, så er det jo et maskinlæringsmekka, og kan få lov til at sige, hvad er det for en læring og viden, man kan uddrage af de her data. Hvis man nu kigger på mig selv som person, og så bare tænker lidt på, hvad har det, den offentlige sektor samlet sammen om Thomas Schulz, hvis vi nu bare bliver i sundhedssektoren, og så glemmer alle mulige med SU-lån og med børn og ægtestand og hvad det ellers må være, jamen så har jeg heroppe listet en lang række af de kontaktpunkter, som i dag egentlig er tilgængelige teknisk set til analyse. Nogle gange så bliver man hindret af lovgivning. Der er ingen tvivl om, at vi hos Inversion synes, at man skal beskytte privatlivets fred. Men ja, vi synes også, at nogle gange så skal man også tænke på, om man kan anvende data lidt mere proaktivt, uden at udlevere nogle individer til at uddrage nye viden. Her er en liste over mange, mange kontaktpunkter. Privat praktiserende læge og vagtlæger. Jamen, et meget godt eksempel var for nogle år siden, hvor jeg efter en eller anden mystisk grund, min kone synes, jeg er skør nogle gange, mente jeg skulle lave 100 armbøjninger. Efter de der 100 armbøjninger, så kan jeg pludselig ikke høre på mit højre øre. Fuldstændig, totalt døv. Og jeg tænker, okay, jeg har nok den der våde øremokstype, som vi støder på lidt senere, som har bevæget sig ud og har sat sig og blokeret øret. Så jeg ringer til vagtlægen. Jeg er sådan en lille smule forsigtig af mig, ikke? Masse forsikringer og alt muligt. Og vagtlægen siger, at jeg behøver ikke at se dig. Det er nok noget ørevoks, ikke? Og gå nu ned til din læge i morgen. Så nu har jeg allerede været i kontakt med vagtlægen, som kører sit eget system, journalsystem. Og dagen efter, så ringer jeg til min egen læge, som kører sit eget journalsystem, tager ned og besøger ham, for jeg synes jo, det er alvorligt og akut det her, ikke? Og min egen læge kigger mig ind i øret og banker mig lidt forskellige steder, siger han, du har en øregang, der er lige så ren som en nyvasket barnenose. Det gør mig jo ikke nødvendigvis særlig meget mindre bekymret, fordi jeg kan stadig ikke høre noget som helst på mit højre øre. Så jeg går sådan lidt smule i panik, og jeg får med det samme en henvisning til en speciallæge, som så er en af hørelægerne inde i byen, og jeg får en akut tid og tager derind, ikke? Og de laver en høretest, og de laver også sådan en test for, om jeg faker. Fordi man med sådan en hovedtelefon, og der kan man sende sådan en meget, meget dyb, lavfrekvent brummelyd ind i øret, og så ved de, at uanset hvor døv man er, hvis man ikke reagerer på det her, så er der tale om en, der er ved at fake systemet, fordi man gerne vil melde sig syg eller hvad eller andet. Så jeg svarer rigtig alle de rigtige steder, og hun konkluderer, at du er sgu godt nok døv på det høje øre. Det er fuldstændigt klokkeklart entydigt. Nå, hvad er det? Jamen, du har ramt af sudden deafness. Okay, yes, fedt. Og hvad skyldes det så, kære speciallæge? Jamen, det er svært at vide. Altså, det kan være en lille blødning i det indre øre, det kan være en hjernesvulst, det kan være alt muligt. Så sagde hun hjernesvulst, ikke? Så tænkte jeg, okay, hvad er ventetiden som en? Det vidste jeg ikke lige, men jeg havde et sundhedsforsikring i et selskab, jeg var ansat hos, ikke? Så jeg ringede til forsikringsselskabet og sagde, jeg vil gerne have en scan, og det er med svaret. Og det fik jeg så. Og så var jeg lige pludselig jo i kontakt med et privat sygehus, som jo også har en journalnotater om mig, som ikke nødvendigvis lige er tilgængelig for alle de andre, så let i hvert fald. Så jeg fik en MR-scanning af alt muligt, der var ikke noget at se. Jeg kunne vende roligt hjem, der var stadigvæk døv på det højre øre. Så gik der lidt tid, så vendte hørelsen lige så langsomt tilbage igen. Men alene den der lille episode med det der høretab, jeg tror faktisk også, blev taget en masse blodprøver, bare lige for en god ordens skyld, brændte mig jo i forbindelse med en lang række af de her myndigheder eller aktører på sundhedsmarkedet. Faktisk var jeg også inde på apoteket, fordi hende der ørelægen sagde, at man normalt praksis nede på Vejle sygehus, det er, at man giver dig et ordentligt skud lige mere bare om morgenen. Når der er sådan noget sådan deafness, ikke? Fordi nogle gange så virker det, og andre gange virker det ikke, men det kan da være, at det virker, ikke? Så jeg var simpelthen speedet lige nu i Bakke Kommune og løb min hurtigste 5 km nogensinde i de der par uger, hvor jeg tog den der høje dosis der.
Det gik ikke så vidt, at jeg kom i kontakt med den kommunale hjemmepleje dog. Og det gik heller ikke så vidt, at jeg var nødt til at sygemelde mig fra mit daværende arbejde, så jeg skulle i gang med sagsbehandler og udbetale min sygedagpenge og sådan noget. Men det er egentlig bare sådan en historie for at illustrere, der ligger myriader af informationer om os derude, som kunne bringes i anvendelse til gavn for os alle sammen i alle maskinerne. Det her det er data fra Region Midtjylland. I Region Midtjylland bliver der årligt produceret 700.000 radiologisvar. Et radiologisvar er, hvis man får taget en røntgenoptagelse, eller CT-scanning, eller MR-scanning, eller en eller anden form for scanning, ender med at være et radiologisvar. Så 700.000 radiologisvar årligt, der ligger i databasen 11 millioner radiologisvar siden 2000. Rimelig mange data, og interessante, hvis man begynder at lave noget spændende billedanalyse på det. Sundhedsfaglige registreringer eller sundhedsfaglige informationer, det hedder SFIR, det tog lidt tid før jeg lærte det, da jeg blev ansat i Inversion. Det er vanvittigt interessant, det betyder virkelig bare, hver eneste gang der er en læge eller en sygeplejerske eller nogen ude på et hospital, der måler et eller andet på mig, så bliver det noteret i sådan en sundhedsfaglig information. Nu er mit blodtryk, det kunne være et eller andet proteinindhold i urin eller refleksniveau eller et eller andet. Det bliver til en lille sundhedsfaglig information. Den er der sådan cirka, det er lidt afhængig af, hvordan man tæller 10-20.000 forskellige typer af. De der registreringer bliver lavet 100 millioner af hvert år ude i Region Midtjylland. Og i databasen ligger der så siden 2011 de her 400 millioner registreringer af alle mulige mystiske kliniske fund. Så er der laboratoriesvar. 40 millioner årligt i Region Midtjylland og 225 millioner ligger der i historisk database. Og medicinadministrationer, det vil sige, når man er på hospitalet, så bliver det registreret, hvad jeg spiser af medicin. Så er der nogen, der fører nogle journalnotater og siger, nu spiser han den her et eller andet pille. Så der ligger der 13 millioner eller 100 millioner i databasen. Det her er et maskinlærings-nirvana af den anden verden. Det her er en af grundene til, at Bo han sidder hos os her i dag, fordi Bo han siger, hey, hvis nogen skal have en chance for at gøre noget sjovt og begavet, så er det, hvis man på en eller anden måde kan få lov til at udnytte de her data. Og derudover så ligger der jo alt muligt andet. Patologisvar og registrering af utilsigtede hændelser og en bivirkningsdatabase og jeg ved ikke hvad. Listen er lang. Og så er der det her paragraftegn. Fordi selvfølgelig er der regler og love for, hvad man må bruge de her data til, hvordan man må sammenkøre dem og hvordan man må bearbejde dem. Men de her data er fantastiske. Og de her data rummer nøglen til at kunne begynde at udtale sig meget mere smart om en masse ting fremadrettet. Så er min egen viden om mig selv, som jo bare eksploderer derudad, og lige om lidt, så ved jeg mere end det offentlige sundhedsvæsen gør, ikke? Jeg har ikke selv badevægten, men Jacob har badevægten, han sidder deroppe, som direkte kommunikerer med internettet, så han kan sikkert gå ind på en eller anden hjemmeside og holde øje med sin vægt, hvis det er smart. Jeg har mit Apple Watch, som jeg kunne sætte til at måle min puls konstant. Den er sikkert lidt over de normale 60 nu, ikke? Jeg har mit Endomondo. Blodtryksapparat har jeg ikke endnu, men nu er jeg 45, ikke? Det kan ikke være længe, før jeg skal have sådan et. Eller også skal jeg bare købe det her toilet fra Japan, som har integreret blodtryksapparatet i toilettet sammen med urinanalysatoren, som tjekker proteinindholdet i min urin, samtidig med den måler mit blodtryk, og samtidig jeg nu gør det, som jeg burde gøre på toilettet, ikke? Og så er der min DNA-profil, hvor computeren nu er blevet så hurtigt, at min DNA-profil jo lige pludselig kan beregnes for 1000 kroner, et eksempel, jeg vender tilbage til, og jeg kan få et svar på, hey, hvordan ser det ud, og hvad er min risiko for forskellige ting? Eller hvad med den her, som er en af de nyeste artikler i Nature, om sådan en sensor, man kan have om håndledet, som registrerer alle de den sved, man afgiver og måler saltindholdet i den her sved, og pludselig kan den begynde at sige noget om, hey, er den her patient i fare for at dehydrere? Og der går jo ikke mere end et år eller to, så er den der dims så lille, at den sidder inde i uret. Og så har plejehjemmet og hvem det ellers er lige pludselig styr på at sige, hey, der er nogle ældre mennesker her, der er ved at dehydrere. Og dehydrere er en af de hyppigste årsager til, at gamle folk de bliver indlagt på hospitalerne i dag. Så det er jo rimelig dumt, at man bare bliver indlagt, fordi man er dehydreret. Så sådan en dims kan afsløre og sige, hey, hjemmepleje, kan du så komme ud og fylde noget vand på Jensen her? Så er det sgu da smart. Så tilbage til sundhedsjob her, som vi nu kan kalde ham, ikke? Nu har vi luet ud i hans attributter. Så nu kigger vi kun på de attributter, som vi tænker er relevante i en sundhedsmæssig kontekst.
symptomer og kliniske fund, det der SGI, hvad de fundet ude på hospitaler, og diagnoser og genetikdata, er der nogen i hans familie, der er syge? Og nede i de der kramfrakturer, kostrygning, alkohol og motion. Det er fordi, jeg skal bruge min telefon om lidt, ikke? Så er det rimelig smart, at nogen ringer mig. Så jeg skal virkelig sætte på lydløs. Så. Kramfrakturer, kostrygning, alkohol og motion ved vi også masser om. Så spørgsmålet er, hvad kunne vi godt tænke os at vide om John? Og der er vi ikke eksperterne hos Inversion. Vi har en holdninger til, hvad vi synes, der kunne interessant at udtale os om. Men vi er ikke eksperterne. Og mange af jer, der sidder her, er jo dem, der er de faglige eksperter på, hvad er det for en viden, vi kan bruge til et eller andet begavet, som vi kan handle på. Så hvis jeg nu laver en maskinlæringsalgoritme baseret på den historik, vi har på millioner af borgere og alle de der forskellige attributter, vi kan finde ud af. Hvis jeg nu kan beregne, hvor gammel bliver John? Altså som plus minus 3 år. Hvad skal jeg så bruge den viden til? Er John interesseret i viden? Det er ikke sikkert. Det kunne være sådan et eksempel på noget, man kunne bruge maskinlæring til, som måske ikke er særlig begavet. Det vi synes er begavet, det ligger måske i den her klassifikation og siger, når John nu står her sammen med overlægen og drøfter et eller andet, han drøfter nok ikke så meget, det er bare lægen, der siger noget, ikke? Der siger, her er den rette medicin til dig, nu ordinerer jeg det her, og så er der nogen, der administrerer det bagefter. Jamen, er det okay eller er det ikke okay? Det er da rigtig sundt, fordi en læge kan jo ikke overskue alle mulige bivirkninger og komplikationer og den viden, der er historisk set. Så det er sådan et eksempel på noget, du synes, det er da begavet. Eller hvis John ude ved den praktiserende læge eller ved vagtlægen eller et eller andet svarer på nogle simple spørgsmål, og vagtlægen så siger, hey, jeg er Mr. King her, ikke? Jeg ved en masse, men jeg har også lige fået noget hjælp her, jeg skal lige huske at spørge om det her og det her. Fordi hvis jeg spørger om det, så ved jeg, at så kan jeg begynde at sige noget begavet om din diagnose. Det kunne også være, at man står her med John. Det var da utroligt. John, han har, lad os sige, han har prostatakræft. Og nogen skal tage stilling til og sige, John, skal du have strålingsbehandling, eller skal du have en operation? Og der ikke rigtig nogen mulighed for en at sige, hvad fungerer bedst. Og hvis maskinen kan sige, i Johns tilfælde, med Johns karakteristika, så er strålebehandling det, der giver det bedste livskvalitet bagefter. Og hvis det så underkøbet også understøtter lægen i den tanke, han selv havde, det var nok rigtigt, så er det jo perfekt. Så det er den type ting, som vi synes kunne være rigtig interessant at kigge på fra den børsens side. Så er der en komplikation med de der data, som nogle af jer som fagpersoner er med til at indsamle. Og den komplikation er, at nogle af de der data, de ligger altså ikke i sådan små fine felter, hvor jeg siger rød, grøn, blå, gul, eller 1, 2, 3, 4. Der er en læge eller en sygeplejerske eller en eller anden, der har været inde og sige, nu taster jeg lige en lille fritekststil her ind i et felt, i en journal, som beskriver et eller andet fund, eller beskriver en eller anden ting. Det I ser herop, det hedder en epikrise, og det er sådan en slags udskrivningsbrev. Det er i virkeligheden sådan en opsummering, når man bliver udskrevet fra en ambulant eller stationær behandling, så er der nogen, der så lige opsummerer, hvad der er værd at vide her. Det, der er lidt sjovt for jer alle sammen, det er, at siden for cirka 3-4 måneder siden, der har I alle sammen mulighed for, med en forsinkelse på 2 dage, at gå ind og læse den her inde i jeres journal. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har været inde på sundhed.dk og prøvet at læse jeres journaler. Så det er ikke, fordi I ved, hvem der er syge og sådan noget. Vel? Og I har også oplevet sikkert, at når I går derind, så kommer der lige sådan en, er du sikker på, at du vil læse det her? Fordi du kommer til at læse noget, som du måske ikke engang har talt med din egen læge om. Og underforstået, det kan godt være, at du ikke forstår det, der står, eller du bliver skræmt over det, der står. Og jeg tænker, at jeg har brugt meget tid på at sidde og dechifrere den her, for at lige prøve at finde ud af, at det er virkelig ikke så slemt, som det står der. Ikke? Men altså, sådan en diazepamrus, eller diazepamrus, fandt jeg så ud af. Ikke? Altså, det, man har taget nogle diazepamer, ikke? Og så er man en rus. Udføres ovenstående US for slimhindius, osofagus, antrum, corpus og cardia findes nat. Du er det endnu overgang, højrød stadig slæbbløde. Er det godt eller skidt? Jeg tror nok, det er noget skidt, ikke? Fordi han får i hvert fald noget mavesovsmedicin. Så i bund og grund, det der står her, det er jo i virkeligheden bare, at de har ført sådan et gastroskop ned gennem halsen på ham, helt ned til overgangen til 12-fingertarmen, for ligesom at undersøge, hvordan det ser ud dernede.
Og så står det der, ikke? Og jeg ved ikke, hvor mange af jer inde på sundhed.dk, som vil fatte bjælde af det her. Jeg gjorde i hvert fald ikke. Så kunst er at sige, hvordan får man en maskine til at forstå, hvad der står der? Fordi hvis vi får maskinen til at forstå det, så har vi også en rigtig, rigtig god forudsætning for at begynde at bruge det til maskinlæring. Her er et andet eksempel, som egentlig illustrerer, hvad det er for en type proces, man skal igennem for at få en maskine til at forstå sådan en tekst. Det, I ser her, det er et blogindlæg fra sådan en healthcare-blog i USA, hvor alle mulige syge mennesker, sådan patients like me, kan gå ind og skrive om deres sygdom, og skrive om deres, hvad har de oplevet, hvad har de gjort, og hvad har virket, hvad er skidt og dårligt, hvad er det. Så her er et eksempel på sådan en blogindlæg fra en eller anden anonym, der har beskrevet sin cancersygdom, og så beskrevet forskellige ting, hun har gjort, og op og ned og frem og tilbage. Og en af de teknikker, man kan bruge i forhold til at analysere sådan en tekst, det er i virkeligheden at begynde at sige, nu er vi egentlig interesseret i at prøve at løbe alle de her tekster igennem og sige, kan vi på en eller anden måde finde nogle tags, som viser os noget, hvad er det for noget sygdom, der er tale om her? Er det galdesten, eller er det ondt i knæet, eller er det cancer, eller hvad der er tale om her, ikke? Så vi sætter maskinen, ligesom Watson, vi lærer maskinen alt muligt om cancer, så den kan finde cancerdiagnoser, ikke? Så maskinen her går i gang og siger, hey, der står noget med levercancer her, ikke? Yes, nu ved jeg, at det her det handler nok om levercancer. Så kunne vi i det her tilfælde sige, at vi er også ret interesseret i, hvad det er for noget naturlægemidler eller ting og sager, folk de prøver af. Det kunne være, at der var nogen, der var ret interesseret i at sige, hvad er det egentlig, folk de render rundt og gør derude for at prøve at kurere sig selv. Og her står der så, vi går ind og googler på Amazon, vi finder alle mulige navne, trade-navne på naturlægemidler, hvad det nu hedder, frem og tilbage. Og så laver vi en tag af den her tekst, og den siger, at den har fundet vitaminer, urter, noni, som er sådan en eller anden sydø-frugt, som er helt hot inden for cancer. 300 kroner literen, du skal bare drikke det hver dag, så kurerer det alt. Og så homeopati, det er så åbenbart også noget, den her kvinde, tror jeg det er, har prøvet. Så nu har vi fået taget den her artikel. Den handler lidt om noget cancer, og den handler lidt om de her typer naturlægemidler. Så skal vi have den klassificeret. Fordi så er det jo ret interessant at finde ud af, hvad er stemningsklassifikationen i den her artikel? Er det her sådan en artikel, hvor er det en positiv artikel? Er det en negativ artikel? Er det en håbefuld artikel? Eller hvad er det for en artikel? Og det kan vi også sætte maskinen til at lede igennem sådan på Watson-agtig maner, ikke? Sige, hvad kan vi finde af ting og sager? I have been cured thanks to noni, homeopathics and divine intervention. Det er da en super positiv artikel, ikke? Så nu har vi stemningsklassificeret den her artikel. Har vi gjort det noget positivt? Så nu har vi nogle attributter, og vi har nogle label af den her artikel, og så vil vi egentlig begynde at lave en analyse på, er der noget af det her, der virker, eller er der ikke virker? Det er nok det meste, der ikke virker, ikke? Så det er bare et eksempel på en af de processer, man skal igennem, når man begynder at lave tekstanalyse. Watson. Den hunden, der blev trænet til at spille Jeopardy, kan jo lære andre tricks, og det er jo derfor, Watson er så fantastisk. Det er ikke fordi, Watson har en forståelse af verden, eller når man putter den om morgenen, eller hvad man nu gør, man tænker, hvad skal jeg lave i dag? Skal jeg spille Jeopardy, eller skal jeg kurere cancer? Men Watson er jo genial, fordi vi træner til forskellige discipliner. Så her er et eksempel, hvor Watson baseret på de her mange journaler, som han har indlæst, og medicinske lærebøger og alt muligt patientjournaler, som den har tykket igennem og rubriceret og kategoriseret alt muligt, kan gå ind og sige, at ham her, skal se, hvor han er henne, Raymond Swenson her, som nu kommer ind og har nogle specifikke symptomer eller et eller andet, der kan man gå ind og spørge Watson og sige, Watson, hvad synes du? Hvad er det for en slags terapi, som du baserer på det, du har læst? Det er altså mange artikler, det er 44.000 nye cancerartikler, cancerrelaterede artikler hver år. Hvad synes du, baseret på det, der giver mening? Så vender Watson tilbage og siger, at man er sådan en salvage fludamibin, og jeg kan ikke læse det, vel? Der er ret stor sandsynlighed for, at det har en ret god effekt. Og lurer mig, om den her nødvendigvis læge, der står nede på et hospital i Indien, nødvendigvis lige har læst alle de her artikler og ved, at det her det er hot i forhold til noget, der virker. Så det er jo super genialt, og det er også en eller anden måde at sige, hvordan opkvalificerer vi de læger, som ikke nødvendigvis har den store ekspertviden inden for det her. Og det Watson jo har gjort,
det er, at man har læst nogle af de der artikler igennem. Så her var et eksempel på en artikel fra Clinical Lymphoma Myeloma 2005, issue 6, side 136-39. Fluorabin combination therapy is highly effective in first-line salvage treatment of patients with Waldenström's makroglobulinemia, tror jeg det er. Det var bare et input, som Watson har fået, som den har brugt til at danne et mønster, som den kan applicere på Raymond og sige, hey, der er et eller andet her, som matcher sammen. Prøv lige det her. Det synes jeg er genialt. Så mere af det, ikke? Tilbage til det der, de farmaceutiske virksomheder, som udvikler ny medicin. Tilbage til det her med, at Leoclos eksemplet var alt for simpelt, fordi man kunne bare bygge en ny prototype, ikke? Altså, så er det heller ikke dyrere. Men de farmaceutiske virksomheder har jo også en kæmpe stor erfaringsbase med, når de frigiver nogle nye lægemidler, så får de jo nogle rapporter ind i forhold til bivirkninger og virkninger, og de har også selv testdata og alt muligt. Og det kan man jo lige så godt bruge, hvis man nu smider det hele ind i sådan en maskinlæring og siger, nu er vi et firma, Novo Nordisk, der interesserer os for diabetes. Nu har vi brug for nogle nye kandidater, som vi skal kigge på. Vi har simpelthen ikke råd til at lige lave en syntese af 5.000 nye kandidater. Så nu kigger vi på de kemiske egenskaber af de kendte kandidater, og så begynder vi at få maskinen ud fra dens kemiske viden til at sige, prøv lige at konstruere 100.000 nye stoffer, som overholder de kemiske regler, og så tester vi op imod den viden, vi har. Og så kan det være, at den kommer tilbage og siger, at de her 5.000 kandidater ser lovende ud. Og så sidder der en eller anden kemiker eller læge, eller hvad nu er, kigger på dem og siger, jeg piller lige de her 200 ud, fordi dem synes jeg også ser lovende ud. Og så sætter vi vores laboratorier i gang med at syntetisere dem, og så starter vi den, ikke? Fordi så er det jo, så prøver vi at smide det på nogle celler i en petriskål, ikke? Så ser vi, har det en god effekt på de celler, ikke? Og så prøver vi måske at fluer eller et eller andet, ikke? Og så opskalerer vi det til nogle mus og på et tidspunkt nogle aber, og så når vi frem til på et eller andet tidspunkt, så er der nogle mennesker, der skal teste det af. Så udviklingen af medicin koster en bundegård, koster til 15 milliarder kroner at udvikle et nyt medicament. Så hvis man kan skære alt for mange fejlslagne forsøg væk ved at få hjælp af maskiner, så er det fantastisk. Google har jo selvfølgelig også kastet sig over det her, det er klart. Det Google gør, det er at sige, hvorfor bare kigge på én sygdomsgruppe ad gangen, og så prøve at kombinere det med de data, vi har. Hvorfor ikke kigge på alle sygdomme i hele verden, og alle stoffer i hele verden, og så køre dem alle sammen igennem, fordi det kan jo godt være, at det her stof, som Novo Nordisk sagde, det giver ikke mening i forhold til penicillin-effekt eller diabetespatienter. Det kunne godt være, at det var fantastisk til sklerosepatienter eller noget andet. Så Google har kastet sig ind i kampen, ligesom i alle mulige andre kampe om det der. Så er der sådan et østeuropæisk firma her, som hedder Teleskin, som I nok har hørt om. De har bosat sig nede i Esbjerg, faktisk. Sådan et venturefirma, som har store forventninger til sig selv, og det kan godt være, at de har fat i det lange ende. De har lavet sådan en app, jeg har downloadet, I selv kan gøre det, jeg demonstrerer den ikke her, som man kan bruge til at tage et billede af sin modermærke rundt på kroppen, man kan angive. Man starter egentlig med at sige, hey, jeg vil gerne tjekke mine modermærker, ikke? Og så starter man med at sige, hvor er de henne? Og så indtaster man nogle attributter om det her modermærke, hvor stort er det, og nogle ting, som man ikke bare kan måle, og så tager man et billede af det her modermærke. Og så går der noget maskinlæring i gang, som så vender tilbage og siger, hey, det ser umiddelbart fredeligt ud, eller det siger, hey, jeg synes lige, du skal tage en snak med din læge om det. Lad lige din læge kigge på det. Og så kan man få den her app til sådan at tracke hen over, lad os sige, hver måned eller hvert år, sige, hvis der er nogle modersmærker, man er lidt urolig for, så kan den holde øje med det. Så kan man føre en dagbog over det også. Det er sgu da også meget smart et eller andet sted. Men spørgsmålet er selvfølgelig, hvor meget skal vi egentlig holde øje med i os selv efterhånden? Så er firmaet, der hedder Modernizing Medicine, som faktisk har forsøgt at lave sådan en lille hjælper til praktiserende læge og speciallæger. Det her er nu et eksempel på inden for optikere, som øjenlæger, som har brug for noget assistance til, når der kommer en patient ind, og han har gør de her fund på den her patient. Hvad er det så for nogle ting, den her læge lige skal huske at tjekke op også? Hvad er det, han plejer at gøre? Og hvad er det, alle hans andre kollegaer i branchen plejer at gøre? Fordi det, han gør, bliver ført ind i den her app. Og det, alle hans andre kollegaer i branchen gør, bliver også ført ind i den her app. Så man begynder at lære af hinanden. Og den her maskinlæring, der ligger bag, begynder så at sige, okay, når der er de her fund her, så skal du i hvert fald lige tjekke sådan og sådan, eller du skal gøre sådan og sådan.
Det synes jeg da også er ret smart et eller andet sted. Og så i øvrigt så sørger det så for alle relevante journalføring og alt muligt. I hvert fald når man læser reklamematerialet for det, ikke? Så er det bare tryk på en knap, så er det hele fikset færdigt. Så kan jeg også kramle over den anden lille app, og det er derfor, at min telefon ringede hele tiden. Det var ikke fordi appen ville sige, at nu er jeg klar. Som hedder YourMD. Jeg har sådan lidt svært ved at vurdere, hvor alvorligt man skal tage YourMD, fordi det er et lille norsk opstartsfirma, som nu er flyttet til London og har fået en masse venturekapital. Og de har en app derude, som I kan downloade, der hedder YourMD. Og det fungerer faktisk på den der måde, at man tjener lidt med sin app. Og så siger man til sin app, hvordan har jeg det i dag? Så nu har jeg brug for en eller anden måde, og I må gerne lyve. Men en eller anden, nu skriver den her. Hello Thomas, vil du så erstatte med det jeres navn? How can I help you? Så er der nogen af jer her i salen, der vil indrømme, at I har hovedpine eller ondt i benet eller et eller andet andet? Kom frisk. Ja? Du har ondt i benet. Så jeg skriver her på appen, my leg hurts, send. Så svarer jeg, thank you for sharing with me. Så siger jeg, Thomas, I'd like to ask some specific questions which help me better understand how to help you. Do you have one of these symptoms? Are you feeling tired? Are you feeling irritable? Do you have swollen gums? Har du hævet gummer? Do you have bleeding gums? Bløder dine gummer? Ingen af dem. Du er hverken træt oven på det her irritabel. Du er lidt træt. Skal vi sige, at du er træt? Okay, feeling tired. Siger vi så her. Nu tænker han sig lige om, jeg ved. So you told me you have leg pain or feeling tired. Based on what you told me and your profile data, these are the most relevant conditions in order of probability. Jeg kan faktisk sige, at det mest sandsynlige er, at man mangler C-vitamin. Ascorbic acid deficiency. Og ellers så er det næsten mest sandsynlige, og jeg aner ikke, hvad det betyder, det kan være, der er en blandt publikum, der vil hjælpe mig, det er, at du har osteomyelitis. Osteomyelitis. Altså jeg synes, det lyder alvorligt, så jeg synes, du skal tage en snak i den dag. Og så kan man jo grine lidt af det, men i virkeligheden er det er jo meget godt billede på, at lige om lidt, så er den der app jo så klog, at den har alle mulige ting fra min Apple Watch og alt muligt andet, som gør, at den måske giver nogle lidt mere begavede svar. Jeg fandt faktisk ud af en anden dag, at jeg har et eller andet atopisk eksem på det ene ben. Det synes jeg, det lød meget, meget rimeligt. Så det var der en god viden at få, ikke? 23andMe, hvor mange har hørt om dem? Ja, der er nogle få hænder, ikke? 169 pund, en spytprøve, 6-8 ugers ventetid, så har I kortlagt jeres genom fuldstændigt. Var bare 1000 kroner. Og det I får tilbage, det er sådan en rapport her, som holder jer op imod alle de kendte data, de har i deres database, i forhold til aflige sygdomme og genetiske dispositioner og alt muligt. Og så vil I kunne finde ud af, at I faktisk, nu er det ikke mine data, det er en eller anden, der hedder James Hatfield, det er nok en testperson, gætter på, men at James Hatfields risiko for at udvikle psoriasis er 22,4%. Eller dobbelt så stor som den gennemsnitlige risiko. Spørgsmålet er, hvad James Hatfield så vil gøre med det, om han vil gå i panik. Så kan I se her, så er der to locked reports. Det er derinde, hvor alt det hemmelige gemmer sig. Det er der, hvor I siger, okay, det her er ikke classified. Der skal du ikke gå ind, hvis du sidder sammen med familie og venner og joker med det her. Det skal du kun læse for your eyes only. Så det kan godt være, at der måske er et eller andet der med, hey, du har en stærk forøget risiko. For det har givet sig ikke brystcancer, men prostatacancer. Og spørgsmålet er, hvad han vil bruge det til. Så er der nogle traits hernede, ikke? Altså hvad kendetegner det James her, ikke? Han har nok sandsynligvis krøllet hår, det ved han vel selv, om han har, ikke? Og så har han tørvokstype, den er våde type. I kender alle sammen forskel mellem den våde type og den tørre type, tænker jeg, ikke? Og i øvrigt så kan han godt smage bitterstoffer.
Og i øvrigt, så bliver han krydder mig ind, når han drikker alkohol. Det er også super fedt at vide, ikke? Herovre i carrier status, der kan han se, om han er bærer af nogle sygdomsgener, som han kan give videre til sine børn. Og hernede, der kan han se noget om, hvorvidt han reagerer anderledes på kendte lægemidler, end gennemsnittet gør. Det er super, super sejt. Men spørgsmålet er, har jeg lyst til at få sådan en? Jeg har ikke. Jeg ved ikke, om I har. Men det er fedt, at man kan gøre det. Det er da nørdet. Det her, det er... Jeg ved ikke, hvad han hedder. Han er med i en instruktionsvideo. Det er jo sådan, at alle kvinder og mænd i Danmark over 50 år, de bliver indbudt til sådan et screeningsprogram, hvor man kan lægge sådan en lille pose ud på toilettet, og så kan man gøre det, man nu skal gøre. Og det resultat, der kommer ud af det, kan man så sætte ind. Og så bliver der lavet scanning for, jeg tror det er hjerneindholdet, den her prøve. Fordi den her hjerneindhold viser noget om der måske er blodrester i den her prøve. Det er ca. 250.000 mænd og kvinder hvert år i Danmark. Konditionen er bare, at man skal over 50 år, som får sådan en her. 20.000 finder ud af, at der er et problem, og bliver indkaldt til sådan en ret ubehagelig undersøgelse, hvor man får stukket en kikkert op bagi, og bliver gennemlyst på kryds og tværs. 18.000 af de 20.000 er fejl positive. Der er ikke noget galt. I hvert fald ikke noget alvorligt galt. Så udfordringen med screeningsprogrammer er nogle gange, kan vide, hvis vi skal bruge maskinlæring til screening, om vi så skal gøre det en lille smule smartere, end vi bare indkalder Gud og hver mand over 50 år til det. Måske kunne vi bruge maskinlæring til at være lidt mere præcis, sige, det er den her befolkningsgruppe, eller det er den her befolkningsgruppe, vi skal indkalde. Og hvad vil de så i øvrigt sige til, at jeg får en indkaldelse, men naboen får det ikke? Så screening er faktisk enormt interessant, men også en lille smule farfuld. Og der er sådan et regneeksempel, der er alle de her slides, der er tilgængelige bagefter. Lad os sige, at vi gerne vil screene for en sygdom, som 2% af befolkningen har. Så vi screener 1000 mennesker, og 20 af de her 1000 mennesker, de har den her sygdom. Den her screening, vi laver, den er super god. Den er 95% korrekt. Giver dig korrekt 95% af tilfældene. Så vi screener 20 mennesker. Og det betyder reelt set, at fordi vi screener 1000 mennesker, og fordi at der er så få, der har det, så er der 49 mennesker, som vil blive fejlagtigt klassificeret som, hey, du er syg, du skal indkaldes til en undersøgelse, som kan være en indgribende undersøgelse. Der er lidt, der bliver fanget rigtigt. Det er de sandt positive, ikke? Hey, du er syg. Og så er der en, man overser. Så den her screeningsproblematik er ikke så voldsomt simpel, som jeg troede, den var bare for nogle få uger siden. Vi tror, at vi hos Inversion, og med vores kollegaer i markedet, kan være med til at udvikle nogle screeningsprogrammer, som er langt, langt, langt bedre end dem, man har i dag, til rent faktisk at sige, hvad er det for nogen, vi skal have fat i, og hvad er det for nogen, vi skal undersøge, så vi undgår alt for mange af de her folk, som bliver unødige, urolige eller kommer igennem en undersøgelse, som er rimelig alvorlig. Der hvor vi tror, for at gentage mig selv, understrege pointen, der hvor vi tror, fremtiden ligger på kort sigt, som der står her, det er i den her beslutningsstøtte på stedet, hvor der står en kliniker, en fagperson, og skal tage stilling til, skal jeg det her, eller skal jeg det her? Og eksemplerne herop, prostata eksempel, skal vi operere, eller skal vi medicinere? Det er så sandsynligvis, om det er strålebehandling, ikke? Eller her har vi en patient, som kommer ind, der har den her medicinprofil, er der en, der er mere optimal kvalitetsmæssigt og prismæssigt? Eller vi står med den her patient, der er 82 år, han har de her karakteristika. Skal vi bruge den her pacemaker, eller skal vi bruge den her pacemaker? Hvad er der bedst evidens for at bruge? Eller her har vi John. Ham indkalder vi til en behandling. Vi kan med ret stor sandsynlighed sige, at det kræver næsten ikke engang maskinen her. Det er, møder John ind til den her behandling, eller møder han ikke ind til den behandling? Hvis nu maskinen kan sige, ham der John, han sidder nede på Cirkuskronen i Aarhus, han kommer ikke ind til den behandling. Så kan man jo begynde at overveje, hvad gør man så for at få lige noget job ind til behandling? Skal man flytte klinikken ned på Cirkuskronen, eller hvad skal man gøre? Eller i dag, der laver man sådan nogle blodprøvepakker. Så når man rekvirerer en blodprøve, så laver man en hel arsenal. Så siger man, jeg vil gerne have den her pakke. Og så laver man en hel masse tests. Det kunne være, at man kunne blive lidt mere skræddersyet og sige, okay, lige præcis John, når han nu er, som han er, så er det den der, den der, den der, den der.
blodprøve, jeg skal bruge, og ikke bare den her pakke? Eller hvornår skal vi se John igen? Han har lavet genindlæggelse, som Christian han kommer ind på lige om 2 minutter. Hvornår skal vi indkalde John igen til gensyn for at følge op på, hvordan det går? Så vil jeg give ordet til Christian, som fortæller lidt om, hvordan han arbejder med maskinlæring i New South Wales, eller i hvert fald på New South Wales data, mens han var i Australien. Værsgo, Christian. Sådan der. Kan I høre mig? Super. Yes, jamen lige inden jeg lige begynder at fortælle om, hvad jeg arbejder med nede i Australien, så vil jeg lige kort fortælle lidt om mig selv. Jeg er 24 år og lige flyttet til Aarhus, skulle arbejde hos... Åh, oh, jeg skal have en. Jeg er kandidatstuderende i sundhedsteknologi på Aalborg Universitet, og jeg mangler lige mit speciale. Og som sagt, så på sidste semester, der var jeg så i Australien for at prøve at arbejde med de her sandsynlighedsmodeller for genindlæggelse. Og man kan så spørge sig selv, hvorfor er genindlæggelse spændende at kigge på? Der er så mange forskellige ting, man kan undersøge sundhedsvæsenet. Men det er sådan, at genindlæggelse det er rigtig skidt for sundhed i mange lande, både i Danmark og men også i Australien. Og udover sundheden, så er det også noget, der påvirker vores sundhedsøkonomi er meget. Det er dyrt at få folk hjem, når de kommer ud hjem. Og en genindlæggelse, det bliver defineret som når en patient efter udskrivelse kommer ind igen akut 4 timer til 30 dage efter udskrivelsen. Så det er sådan en formalitet. Og nu når de her genindlæggelser er så skidt for sundheden og for vores økonomi, hvad kan vi så gøre for at prøve at reducere det? Og det vi ville prøve at arbejde på i vores projekt, det var at prøve at identificere, hvilke patienter der var i høj risiko for at blive genindlagt i forhold til patienter, der ikke er i høj risiko. For det har nemlig vist sig, at hvis man ved, hvad for nogle patienter der er i høj risiko for at blive genindlagt, hvilket fx vil være patienter med lungekol, hvis man ved, at den her patient er i høj risiko for at blive genindlagt, så kan man mere intensivere vedkommendes behandling og vedkommende udskrivelse fra sygehuset. Og hvis man gør det, så er det viser, at sandsynligheden for, at man så bliver genindlagt, den bliver reduceret. Og derfor så er det der rigtig smart, hvis vi kunne intensificere de her højrisikopatienter. Og i Danmark, der har vi så den tilgang til det, at hvis vi kunne det, så ville vi måske kunne lave en bedre overgang, når patienter bliver udskrevet fra et andet sygehus, og så vi skal ud på modtage en ude i det kommunale sygehus. Så sundhedsmæssigt og samfundsøkonomisk er det en rigtig relevant emne. Udover det, så er genindlæggelsesrater, det er faktisk blevet anvendt som en kvalitetsparameter, som det hedder. Og i USA, der bruger man de her kvalitetsparameter, f.eks. genindlæggelse, til at justere, hvor meget et givet sygehus skal modtage i støtte for de patienter, de kan have. Sygehus for eksempel har en overskydende genindlæggelsesrate i forhold til et lignende hospital, så vil det hospital så blive penaliseret eller straffet for at have forhøjet genindlæggelsesrate. Så de har selv lidt mere økonomisk incitament i at kunne intensificere de her højrisikopatienter. Og det er faktisk sådan, at i Danmark der er faktisk blevet overvejet, om de her såkaldte kvalitetsparametre skal bruges mere til at udøve finansiering end det såkaldte afregningsgrundlag, som vi har i dag, som er mere aktivitetsberegnet. Så hvis vi på en eller anden måde kunne vurdere, hvor kvaliteten af behandling ud fra, hvor sunde vi er, efter vi bliver udskrevet, så kunne man bruge det. Så det er sådan en baggrund for projektet i sin helhed. Så kan man så spørge, hvordan var det, at vi brugte maskinlæring i vores projekt til de her genindlæggelser? Og det er sådan, at det datasæt, vi havde adgang til, det var simpelthen så kun enormt stort, at vi havde simpelthen ikke nogen rigtig mulighed for at få tykket os igennem de her data, uden at vi havde en maskine til at hjælpe os.
Og vi havde informationer til rådighed fra 6,6 millioner unikke patienter, 25 millioner forløb. Og fra de her forløb her, som vi havde til rådighed, der havde vi nogle informationer, som hedder administrative informationer. Og de her informationer, de fortæller noget om, hvornår blev patienten indlagt, hvad for en afdeling var vedkommende på, hvad for en diagnose fik patienten stillet, køn og alder. Og det vi så tænkte, det var, okay, hvordan tager vi alle de her informationer og trækker noget vigtigt viden ud? Og tilbage til problemstillingen omkring genindlæggelse, så vil vi prøve at se, om vi kunne udpege de her høje risikopatienter. Simpelthen sandsynligt at studere den enkelte patient i forhold til, om vedkommende kører genindlagt eller ej. Og for at man skal kunne gøre det, så er det faktisk så er det nødvendigt at vide, okay, hvad for nogle features, altså attributter er vigtige for at sige noget om, den enkelte patient bliver genindlagt eller ej. Og en rigtig god analogi til Ops Lego eksempel, det var f.eks. den der Lego-index. Det kunne f.eks. være et eller andet med, ja, hvad for en sygdom man har. Det siger jo rimelig meget, når man bliver genindlagt eller ej. Og de resultater, vi så fik, det var simpelthen en blanding af de her to. Vi fik først en randomiseret liste af, hvad for variabler, der var vigtigst for at sige, om en patient blev genindlagt. Og det var faktisk sådan, at vi fandt ud af, at den overordnede diagnosekategori, det fortæller om, hvorhenne i kroppen har en sygdom, sammen med et komorbiditetsindeks, som scorer individuelle patienter i forhold til deres nuværende sundhedstilstand. Det var rigtig vigtigt for at sige noget om patienten blev genindlagt eller ej. Og om i det, så er de her resultater her, fik vi så valideret husvalideret i forhold til, at vi delte nogle data op til at træne på og nogle til at teste på. Og det var sådan, at vi fik kommet de her 25 millioner forløb ned til noget, vi kunne bruge, som endnu med 5,8 millioner. Og sådan rent præcisionsmæssigt, så var vi i stand til at kunne udpege 92% af tilfældene helt rigtigt, om en patient faktisk blev gennemlagt på baggrund af de administrative informationer. Med 92,5%, så tænker man, åh, det er sgu da egentlig sådan rimelig godt. Men vi fandt så ud af, og det er det, jeg prøver at belyse her på de her slides her, at bare fordi man får et resultat fra en model, så er det også nødvendigt, at du ved noget om dine data, for at faktisk finde ud af, okay, er det rigtigt, det vi har lavet. Og det, vi lærte i det her projekt her, det var, at det er simpelthen super vigtigt at vide, hvordan din population ser ud, inden du begynder at arbejde på dine data. Da vi kom de der 25 millioner forløb ned til 5,8, så træffede vi faktisk nogle valg, der gjorde, at vores endelige population faktisk ikke var repræsentativ for den originale. Så det vil sige, at vi fjernede nogle patient, altså bestemte patientgrupper, som faktisk gjorde, at vores model i nogle tilfælde ikke er super. Så det er en ting, man lige skal tænke over. Det er super vigtigt at vide, hvordan dine data er. Og vores model er ikke blevet endelig valideret på nogle nye patienter i realtid. Vi har kun testet de data, som vi har til rådighed i vores datasæt. Men det vil så måske være det næste skridt at tage ud til hybrid og så sige, okay, virker modellen rent faktisk? Kan vi sige, om sundhedsjohn kommer ind igen? Det bliver sådan sige, godt. Og det her med, at vi får en sandsynlighed, det er ikke noget, som i sidste ende vil redde sundhedsvæsenet. Det man så skal tænke over, det er, de her modeller, vi laver, hvordan skal de integreres i det kliniske arbejdsflow, der er? Altså, hvor er det, vi får gavn af den her information her? Det er så det, der skal indtænkes nu i alle de business cases, der nu kunne være. Hvordan kan vi få gavn af den her model, og løser det faktisk vores egentlige problem? Ja. Det var det, jeg havde fortalt. Thank you.
er vi nået til sidste heat her, dagens program, før vi går over til fri leg her i rummet fra klokken 5. Jeg bestræber mig på at holde tiden, så I alle kan komme hjem. Når 10 minutter i 5, så 10 minutter skal I holde ud. Det jeg vil prøve at give jer til sidst, det er ligesom en sidste afrunding og opsummering. Og hvis der er nogen af jer, der sidder og siger, hey, hvad gør vi nu? Det her det er vanvittigt interessant. Jeg vil gerne videre med det her. Hvad er det så for nogle muligheder, jeg har? Så vil vi prøve at give jer nogle super reducerede råd. En ting er data. Man kan håbe på, at de fleste af jer sidder i en eller anden form for organisation. Det kan være, at I sidder i en bank, eller I sidder ude på et hospital, eller sidder et eller andet sted, hvor der i jeres organisation er nogle data til rådighed, som det kunne være relevant at kigge på. Men så nu sidder der nogen af jer og siger, hey, jeg har ingen data, jeg kan ikke skaffe nogen, som bare er en lille smule interessant. Så vil jeg gøre lidt reklame for Digitaliseringsstyrelsen og de offentlige grunddata, som jo i virkeligheden er et helt fantastisk initiativ, hvor alt fra virksomhedsinformationer til vindmølleparker og alt muligt er tilgængeligt derinde. God kvalitet og egentlig bare lige til at hente. Så et eksempel, som jeg har vist her, det er, hvis vi går ind på og husker igen, alle de her slides, dem får I stillet til rådighed bagefter inde på SlideShare på LinkedIn. Jamen alle de her data, der har jeg hentet et datasæt, som viser, hvor hver eneste vindmølle i Danmark står henne. Hvor meget energi den producerer, hvor meget det blæser der, hvor den står, og geopositioner for den her vindmølle, og producenter, ejere og alt muligt. Godt være, at det er lidt synd, men det er i hvert fald rimelig nemt at begynde at lege med maskinlæring derinde og sige, kan vi konstruere en kunstig intelligens, som kan forudsige, hvor en ny Vestas-vindmølle vil blive placeret, hvis den har så mange megawatt, eller hvad man nu kunne forestille sig. Så offentlige grunddata er en guldgruppe af data, og de er tilgængelige gratis for os alle sammen. Gode værktøjer er virkelig en fuldstændig umulig kunst, fordi der er et hav af gode værktøjer til rådighed derude. Og I har sikkert nok luret, at jeg ikke selv har nogen som helst forstand på rent faktisk at lave maskinlæring selv. Så her har jeg bare fået nogle tips fra gode kollegaer i forhold til, hvor man kan starte. Der er fire eksempler her, på de nederste, måske er de mest kendte for mange af jer, der hedder Python og R, som er gratis værktøjer, som er rimelig skalerbare, som er rimelig hackbare, hvis man har lyst til at gå ind og rode i dem og ændre den måde, de fungerer på, og som er faktisk rimelig godt og veldokumenteret. Så er der Vekka, som Bo brugte til sit Lego-klods eksempel i dag. Man kan sige, at Vekka er i hvert fald meget, meget simpel og intuitivt og hurtigt at komme i gang med. Og så har Vekka den fordel, at hvis der nu er nogen af jer, der vil hjem og lege med Lego-klodser bagefter, så laver vi en zip-fil med hele Lego-klods-datasættet med Vekka-filerne og hele Molvind og Bo's eksempler, og lægger ned, så I kan gå hjem og downloade Vekka, og så kan I begynde at lege med Lego-klods-maskinen. Og så ellers så er der jo Amazon, Google, Microsoft, Azure, de store spillere, som alle sammen begynder at stille nogle services til rådighed. Så hvis man tror, man skal i gang med noget maskinlæring, og man sidder i en organisation, som godt kan bruge 1000 kroner på det, så kan man jo gå ind på Amazon, på den her machine learning site. Og det, der er fordelen derinde, det er, at i virkeligheden så er alt ekstremt sleek og velpoleret, og alt er i orden. Der er ikke sådan noget med, at hey, det ser lidt grimt ud eller noget. Det fungerer bare. Den eneste ulempe, der er lidt ved det, det er, at det koster nogle penge. Men altså, herude, 4 kroner per CPU-time, eller 4 kroner per time, man sidder og bygger modeller. Altså, det kan de fleste organisationer nok klare. Hvis man er fattig studerende, så kan man måske spørge sin skole, om de vil finansiere det. Fordelen ved sådan en Amazon Machine Learning, det er, at ja, I kender godt Amazon serverpakker, ikke? Altså, det er jo fuldstændig uendeligt skalerbart, så lige pludselig har fundet noget fantastisk, og nu kan man bruge det på 5 milliarder records, så gør man det uden at ens egen lille PC bryder sammen. Jeg har selv haft fornøjelse, og nu beklager kære streamer. Jeg er nødt til at gå ud af feltet her, fordi jeg købte den her, synes jeg selv, ret fantastiske bog på nettet for nogle måneder siden, fordi jeg gerne ville have sådan lidt anelse om, hvad det her egentlig handlede om, det jeg var blevet ansat til at være styrmand for. Og fordelen med den her bog, det er, at den faktisk kombinerer forretningssprog, anvendelsesmuligheder og så en lille smule teknik. Og giver en, synes jeg, en utrolig god indføring i det, man er nødt til at vide for at komme i gang med machine learning.
og giver en rigtig god indføring i, hvis man er chef for nogen, som gerne vil lave noget machine learning, eller hvis man sidder som overlæge et eller andet sted. Hvis man læser den der bog, så ved man som nogenlunde, hvad man skal lige spørge, når der kommer en eller anden putrende og siger, hey, vi skal bare lave sådan en random forest, og vi gør lige sådan der, ikke? Så kan man lige stille sig nogle tjekspørgsmål, som ikke er helt ubegærende. Så findes der et sted på nettet, der hedder Talking Machines, hvor man kan høre en masse podcasts. Jeg tror, det er den 14. dag, der kommer en ny podcast, hvor det er forskellige eksperter inden for machine learning, som på bedste P1-manér diskuterer forskellige aspekter af machine learning på sådan et rimelig nørdet niveau. Så hvis man gerne sådan vil have et flair for, hvad det er for nogle ord, man bruger, og hvordan man omtaler det her, og en idé om, hvad det bliver brugt til, og høre fra eksperterne selv, det kunne være sådan som Bo, så er Talking Machines et fantastisk sted at gå. Hvor mange har hørt om Coursera? Er igen sådan en lige hurtigt en fjerdedel serie. Coursera er i virkeligheden en ret begavet opfindelse, fordi det er en kollektion af online e-learning kurser, udbudt af alle mulige forskellige leverandører. Det her eksempel, der er leverandører fra Washington State University og Stanford University. Alle mulige leverandører. Hvis man går ind på Coursera og søger på machine learning, så dukker der en liste op med et bud på omkring 800 kurser plus. Det, der er genialt, synes jeg, ved Coursera, som afspejler den her tidsalder, vi befinder os i, eller den økonomi, vi befinder os i, er, at det er gratis. Det eneste, der ikke er gratis, det er, hvis man vil have et kursusbevis. Det er da smart, ikke? Så man kan gå ind og tage alle de der kurser, og så kan man, hvis man synes, man vil tillade sig, så kan man jo bare skrive på CCV, at jeg har taget de her kurser. Men hvis man vil have papiret og beviset, så koster det omkring 600-700 kroner per kursus at få det. Det synes jeg er en genial forretningsmodel. Og det er jo ikke nogle rigtig, rigtig gode kurser, vi har et par medarbejdere hos Immersion, som har fyldt nogle af dem, og det giver rigtig god mening, og det er i alle grader og detaljegrader ned til de allermest avancerede. Så er der jo, hvis I nu siger, hey, vi skal i gang med noget her machine learning. Vi har ikke selv kompetencerne, vi skal ud og lede på markedet for nogen, der kan det her. Vi skal finde nogen, som kan hjælpe os. Det kunne være os, det kunne være nogle af de kollegaer, vi har til stede her i dag, eller hvem det nu måtte være, eller vi skal ud og hyre nogen. Så er det ret vigtigt at forstå, at når man skal finde sådan en samarbejdspartner, så skal man på en eller anden måde få luret nogle testspørgsmål ind, som afspejler, er det her en pro, eller er det ikke en pro? Det karikerede eksempel er den her madopskrift fra en børnebog, hvor man laver spaghetti bolognese, ikke? Det svarer lidt til min 1-7 liste, som I så før. Det er bare at gå i gang fra en ende af, det er ovenikøbet med billedet, ikke? Først tager I de der data, så manipulerer I dem sådan, hælder dem ned i gryde og koger lidt, og så har I resultatet. Det er sgu da nemt. Problemet er, så fungerer det ikke, fordi de data, I vil møde ude i jeres organisation, de er ikke ligesom de data, der er i lærerbøgerne, hvor de bruger irisblomst eksempler og alle mulige andre whisky-smagings eksempler. De data, som I selv henter ud, de er beskidte, de er grimme, de er mangelfulde, de er alt muligt grimt. Så der er alt muligt, man skal gøre for at få noget viden ud af det, som ikke bare lige står som en kogebog med, så gør du sådan, så gør du sådan, så gør du sådan. Så det, I mere skal kigge efter og spørge ind til, det er noget, som er repræsenteret ved den her bog, som er en af mine egne yndlingsbøger. Hvor ham her, Glenn Christian, som er en super, super dygtig kok, han fortæller noget om, ikke hvordan man laver pasta bolognese, men han fortæller noget om, hvad er det, der er vigtigt, når man laver mad? Hvad er det for nogle smagsnuancer, de der 6 forskellige smage, inklusive umami, ikke? Hvordan passer de sammen? Hvordan finder man ud af, at tomater de passer ufattelig godt sammen med valnødder, og så bærer det i ovnen, ikke? Så eksploderer det hele. Så det er mere sådan nogle guidelines til, hvad er det for nogle ting, som fungerer godt? Hvad er det, man kan gøre? Fordi maskinlæring handler meget mere om at sige, her har jeg et eller andet, jeg kan godt tænke mig at lave et dejligt måltid mad, som gør det her for mig. Jeg får besøg af, jeg er alene med min kone og børnene er sendt på lejr. Jeg vil gerne lave et måltid mad, som gør det her for mig. Og jeg kigger i køleskabet, og hvad har jeg her, ikke? Så har jeg brug for at kunne improvisere og sige, hvordan får jeg noget godt ud af det her?
fordi jeg kan ikke bare hive den der frem, fordi det passer ikke med, hvad jeg har i køleskabet. Så på en eller anden måde, så er I nødt til at kigge efter nogle pros. Nogen, som ved noget om, hvad det vil sige det her, som har prøvet det. Og jeg ved godt, at jeg favoriserer os selv en lille smule der. Det er selvfølgelig også formålet med at stå her i dag. Fordi hvis man ikke har haft fingrene nede i det her, så kan det være en lille smule svært. Det andet eksempel er det her. Man er nødt til at have en matematisk fundamental forståelse, statistisk forståelse for det her område. Men man er også nødt til at bruge den her forståelse på real life problemstillinger. Altså i ISBOMs dataset og WISC dataset. Så på en eller anden måde er jeg ikke sikker på, at jeg har den gyldne regel for det, vi måske snakker om det her efter kl. 5. Så skal I på en eller anden måde prøve at få spurgt ind til, hvad er det for en slags cases, som jeg arbejder med før, og spørge ind til, hvad det er for nogle problemer, vi har løst. Og ikke, hvad det er for nogle fine kurser, folk har taget, eller hvad der står om fine ting på CV'et. Så er der også selv. Nu har jeg sat Jakob på, som brækkede Lego-klodser, og Bo, som legede med Lego-klodser, og mig selv, som har forsøgt at underholde jer her. Vi vil selvfølgelig gerne have gode idéer fra jer. Vi håber jo, at mange af jer går hjem og siger, okay, hvis jeg ikke har fejlet helt, så går I herfra og siger, okay, nu ved jeg faktisk lidt mere om, hvad det her handler om, ikke? Og siger, hey, kunne jeg måske bruge det her på det her batch af patienter, hvor jeg er interesseret i noget osteoporose, noget knogleskønhed eller et eller andet, hvor jeg i dag gør det på den her måde, hvor jeg godt kunne tænke mig at gøre det på den her måde. Kunne man måske bruge maskinlæring til det? Så tag fat i os her senere i dag, eller send os en e-mail, eller find os på conversion.dk. Og den aller sidste slide, det er, at med lidt held, og hvis jeg holder mig inden for de her basketball-linjer, som jeg har tegnet, det her det er sweet spot, hvis I ikke har gættet det. Jamen, så kan I igen se det her på YouTube. Ja, det regner med, at det er det første, I gør i morgen, når I møder på arbejde, ikke? Så skal I lige ind og se det hele en gang til. Men I er selvfølgelig også meget, meget velkomne til at dele det her med familie og venner og bekendte og alle andre, I tror på, er interesseret i det. Vi smider de her slides ud, når I lige har luret helt præcis, hvordan man gør, på noget, der hedder SlideShare, som er en del af LinkedIn's univers. Vi gør det her, vi pakker alle de her Lego-data og Bo's vektorfiler ned i en fin zip-fil og gør dem tilgængelige inde på vores hjemmeside, version.dk. Vi skal også nok sørge for, at vi lader mærke til, at Brian han futtede rundt her de første par timer og tog en hulens masse billeder af jer og mig selv også og af Bo. Og dem smider vi ind på vores Facebook-side, så I kan se billederne der. Og så er vi altså både på LinkedIn og Twitter og Facebook, og det vil være en stor fornøjelse for os, hvis I har lyst til at følge os derinde og følge med i, hvad vi går og hygger os med. Og så egentlig en opfordring til alle sammen. Vi vil meget gerne connecte med frokost op her, mig, Bo og Jakob. Men for at det ikke bare skal drukne i sådan en eller anden mængde af, ja, der er virkelig mange østeuropæiske folk og alt muligt, som synes, de gerne vil connecte med nogen, der er i opstartsvirksomheder. Så skriv bare lige ind på LinkedIn, når I anmoder om en connection. Så bare lige skriv, at foredrag om kunstig intelligens, så ryger vi lige igen, og så har vi forbindelse skabt. Og så er det første gang, jeg står her. Det er første gang, jeg bliver streamet. Og jeg lærer af feedback. Så hvis der er nogen, der tør give mig noget feedback, positivt eller negativt, så får I et kys og et kram. I kan også slippe, hvis I helst er fri. Så jeg vil rigtig, rigtig gerne vide, om der var noget, jeg synes, der var jeg altså lige ved at falde i søvn, eller det kunne godt være lidt bedre, eller jeg skulle håbe på, at det ville være, at det var lidt mere sexy, og altså Lego-klodser, at det var lidt mere op at flyve, eller det var lidt mere teknisk, eller hvad det var. Fordi selvfølgelig holder vi da sådan noget her igen. Og hvis der er nogen af jer, der har lyst til, at vi kommer ud og besøger jeres organisation, og holder det igen for nogen af jer, så gør vi gerne det. Så please, send noget feedback til mig på e-mail, eller skriv ind på Facebook, eller LinkedIn. Eller hvad I nu har lyst til. Og så tak næsten for i dag. Fordi dem af jer, der skal nå en bus og skal hjem og lave spaghetti bolognese til ungerne, de kan smutte nu. Og så holder vi lige en pause på 5 minutters tid. Og så ser vi, hvad der sker med dem, der er tilbage. Det kan blive voldsomt og langhåret teknisk, og det kan blive alt muligt. Det ser vi. Tak for i dag, alle sammen.